Jeg vil sige noget om kristendom og konservatisme. Og det har sit naturlige udgangspunkt i, at jeg selv er begge dele, nemlig kristen og konservativ. Jeg kunne sikkert være en bedre kristen og en bedre konservativ, det er der ingen tvivl om. Men det er i hvert fald sådan, at jeg ser mig selv som henholdsvis kristen og konservativ. Og det faktisk, jeg vil slå fast her, det er i soberhedens interesse, at der naturligvis ikke er en identitet mellem kristendom og konservatisme, men det er en relation. Det ville være en hovedløs og arrogant politisk teologi at påstå, at kristendommen var identisk med noget politisk synspunkt. Så det er der selvfølgelig ikke tale om. Det er jo ikke med til den kristne bekendelse, at man er konservativ, og fordi man er konservativ, behøver man ikke at bekende sig til kristendom. Ikke nødvendigvis, men så alligevel er der i hvert fald noget, synes jeg, som mangler i konservatismen, hvis man ikke vil have kristendommen at gøre på en eller anden måde, men det kan vi snakke om bagefter. Men lad os slå det fast. Derfor greb jeg også fat i indledningscitatet, eller jeg tager udgangspunkt i indledningscitatet, og jeg har valgt et bibelsted fra 1. Peters brev 2.17, Frygt Gud og ær kongen. For jeg tænkte, findes der et bibelsted, der med forventelig klarhed understreger mine politiske synspunkter og min åndelige ståsted, så er det frygt Gud og ære kongen. Fordi, hvad er egentlig forholdet mellem kristendom og politik? Ja, som sagt, kristendom har noget at sige politisk, men kristendom er ikke identisk med noget politisk enkeltstandpunkt. Kristendommen er en dom over verden. Der er noget galt med verden. Man kunne jo selvfølgelig forsones med verden og sige, at verden er, som verden er. Og ja, det er den stærke muler den svage. Det er, at mennesker søger magt og ære. Det er nogle gange, som det er, eller som man skal sige for at virke både begavet og videnskabeligt nogle stunder. Sådan har det jo været lige siden savannen, eller det er vores krybdyrhjerne, eller hvad man ellers siger. Og så virker man både klog og biologisk. Så kunne man bare sige, man kunne forsone sig med denne verden og renoncere på at bedømme den moralsk, fordi når jeg er verden, er verden. Men kristendommen siger to ting om verden, sådan groft set. At verden er Guds, verden er en gave, og verden er Gud, og verden er faldet, verden ligger i det onde, og herves af det onde. Så verden er både noget, der blev bekræftet, og noget, der blev udsat for en radikal kritik og en domsforkyndelse. Så begge dele skal med, og ingen af delene kan undværes. Kristendommen lider under arvesynden, eller verden lider under arvesynden, og samtidig så er verden en meningsfuld, en skabt verden, en givet verden, en skinket verden. Og det betyder selvfølgelig enormt meget for ens verdenssyn, og man tænker, at vi er en tilfældig samling af celler, hvis eneste formål det er egentlig at æde og drikke og formere os, og så måske se Netflix ind imellem. Eller at vi tror, at alt det her er os skænket. At der er en kærlig vilje bag. Eller for at sige det sådan lidt mere, for at sige det mere filosofisk og teologisk, at kærligheden har ontologisk forrang. Altså at kærligheden er det stærkeste. Det er min trosag. Det kan man jo ikke se i verden. Nogle af de mennesker, der synes, de selv er klogeste, er de klogeste, det er jo også dem, der som tid er de mest kyniske. Og man kan jo rigtig nok sige, at det er der ikke noget, man kan se. At kærligheden skulle have ontologisk forrang, ja måske i nogle få isolerede tilfælde, og der findes der mange hyggelige og smukke hjem, og gode ægteskaber, der er et par stykker af nu. Men altså, at kærligheden skulle være det stærkeste, det er der vold og overlevelse, det er der fysisk styrke, det er der pengenes magt. Man kan jo tro at antage, at kærligheden har ontologisk forrang, altså at kærligheden er den stærkeste, at almagten er bag kærligheden, og at verden ikke bare er alles kamp mod alle, men en kamp for det gode, og dermed en kamp faktisk for alle og mod os selv.
der stor forskel. Er det her, er verden i virkeligheden sådan, altså jeg kan godt, vi har fået det kulturelt fjernis, altså vi render trods alt ikke rundt på savannen længere og svinger køller, men det kan jo være lige meget, hvis det er den samme kamp, der bare udfinder, forholder sig lidt mere raffineret, nu har vi bare fået mere teknologi, men ret beset er det samme, denne brutale overlevelseskamp, og det gælder både biologisk og socialt selvfølgelig. Jeg er blevet større, vi har trædet på de andre, jeg giver mine gener videre, jeg overlever. Og overlevelsens forløbmål, det er så selvfølgelig bare overlevelsen. Eller at vi siger, at denne verden er en skinket verden, det er en fordret verden, det er en verden, hvor vi skal kæmpe for noget, og ikke bare os selv, men for de andre. Og begge perspektiver, altså både det, at verden virkelig er præget af det onde og alles kamp mod alle, og det, at det er noget, der er noget galt med verden, fordi det er sådan. Sådan skal verden ikke være. Sådan er verden ikke skabt. Jeg mener, enhver morals argumentation forudsætter jo på en måde noget, der er anderledes end det foreliggende. Altså, jeg kan sige, kritisere noget. Hvis jeg kan gøre noget gældende som ondt, noget, der bør afvises, ja, så skylder det jo, at jeg har en målestok, der er større end det faktiske. Hvorfor er det for eksempel forkert, at de stærke mugger de svage? Det er da så naturligt. Det er fuldstændig naturligt. Det er da sådan, det foregår alle steder. Vi kan bare se os omkring. Hvor kommer den her målestok fra? Altså en gang man tænker, at dem, der sværger til, kan man sige, det biologistiske menneskesyn, og mener, vi er gener, og er ikke andet end gener, og at vi mennesker, vi er spærret inde i sådan en eller anden lidt mere raffineret udgave af vores kulturelle hjerne. Jamen altså, de tager ikke konsekvensen af deres synspunkter, det skal vi være glade for, tænker jeg. Altså, sådan set være glade for, at de er så moralsk inkonsekvente, for hvis de ikke bare inkonsekvente, så må vi jo sige, jamen så giver det overhovedet ikke nogen mening, vi bruger så meget som en krone på mennesker, der ikke selv kan opretholde sig selv, deres egen eksistens. Det er fuldstændig unaturligt, ikke? Det er jo spild af penge, og det hører ingen steder hjemme, det er luftkasteller, det er pjat og pjank. Det er et biologisk faktum, der drejer det sig bare om overlevelsen og alles kamp mod alle. Altså, hvad skal man med moral? Der er kun én moral. Ja, det er ikke engang moral. Det er bare livet selv. Livet er livets mening. Og sådan er det. Men kristendommen fører altså en anden tale. En anden tale, som erkender vores verdens faldhed og formørkelse. Og samtidig siger, at den her verden er den gode verden. Det er en skinket verden. Hvad betyder det så politisk? Jeg vil sige, det betyder i hvert fald, det politisk, vil jeg sige. At man ser verdens fald i øjnene. At man anerkender, at der er noget fundamentalt galt med denne verden. Det er der selvfølgelig også mange politikere, der vil sige. Der er mange politikere, der vil sige, at det her samfund er forfærdeligt, det skal laves om, det skal reformeres, det skal måske helt nedbrydes og stadig sætte nyt, jamen det er selvfølgelig, kan man sige, den motor, der driver alle utopier, og derfor er utopier jo altid også pseudo-religiøse. De regner også med en målestok, der sådan set ligger uden for verden, og som de vil gøre gældende på verden. Men med til den erkendelse af, at der er noget galt i verden, at verden ikke er, som det skal være, der ligger selvfølgelig også den kristne erkendelse, at alene Gud kan gøre verden til det, den skal være. At vi skal kæmpe vores kamp, men vi skal vide, at vi ikke kan forløse verden. Hvis man har en Gud, så har det blandt andet den fordel, at så er man det ikke selv. Og det er folkelig aflastende, vil jeg sige. Det er aflastende både personligt, essentielt, jeg siger ikke selv, hvad vor Herre og min egen Gud. Det er jeg overhovedet ikke format til, og det vil også gøre mig ulidelig, selvoptaget og selvhøjtidelig. Eksemplerne er legio. Og så er det selvfølgelig også, vil jeg sige, politisk og socialt aflastende. For hvis jeg selv er Gud, så er det jo selvfølgelig ikke mig, der skal frelse verden. Det kender vi godt, det der med, at man siger sådan, som unge mennesker, de gerne frelse verden. Altså en billig omgang, kan jeg sige. Jeg vil gerne frelse verden. Jeg synes, vi skulle gå i gang, ikke? Og så er det sådan noget, man skal altid frelse verden, altså i Uganda eller sådan noget. Man kan simpelthen aldrig frelse verden. For eksempel på Nordfeltvej kunne man jo begynde, ikke også? Og frelse verden. Og så kan man se, hvor langt man kom. Det kan godt være, man ikke kom længere. Jeg tror ikke, at man kom til Stege. Men altså, så har man da i hvert fald gjort noget.
Men altså det der, den her, det, altså det er jo snak. Det ved jeg godt. Det er snak, og så kan man selvfølgelig godt sådan grine lidt af det og sige, det er den ungdommelige overmod og vågemod og sådan noget. Men det har også noget, altså det kan blive meget belastende. Ligesom at det selvfølgelig, hvis man prøver at indfri det politisk, ja, så kan det blive helt fatalt og destruktivt. Tjekan, som er jo forløber for KGB, altså den russiske hemmelige politi, havde faktisk et motto, som greb mig meget, da jeg læste det første gang, der hed, vi har lov til alt, for vi vil befri menneskeheden. Altså, vi har lov til alt, for vi vil befri menneskeheden. Altså, når man har det gode motiv, når man ønsker at rulle verdens fald tilbage, når man ønsker at skabe det perfekte og harmoniske samfund, når man ønsker at sparke dørene op til paradis, som jo som bekendt blev lukket efter faldet, ja, så har man lov til alt. Og så ved vi godt, for det er et ordentligt paradis, for det gik jo galt. I det sidste skal vi alle slangerne væk, og der er simpelthen så mange slanger. Det er simpelthen utroligt, som de krybdyr drives i verden. Så der ligger den her erkendelse af verdens faldighed, så ligger der altså også en erkendelse af, at forløsningen, den er eskatologisk, som man siger med teologisk ord. Altså, den tilhører de sidste tider. Det er kun Gud, der kan forløse verden. Og som sagt, jeg vil sige, det er både personligt og politisk og socialt så aflastende og befriende. Jeg plejer at sige, at jeg er sådan set også konservativ, for jeg tror, at det eneste nye, der nogensinde sker, det er Nye Testamentet. Og det er ikke bare noget, jeg siger for at være lidt morsom. Det mener jeg egentlig. Og det skyldes, fordi det skyldes, at ja, hvis vi så holder fast i det, at det er Gud, der kan forløse verden og åbne døren til paradis igen, og skabe den jord, som, og genskabe den jord, som han havde tænkt, ja, så ligger der selvfølgelig, så ligger der jo også i det, at hvordan, altså spørgsmålet, hvordan gør Gud det? Og der har vi de nye, nej, undskyld, det her er sådan noget, jeg altid, jeg undskylder meget gange, det er sådan noget, man skal, det er sådan noget, jeg vil påtale og sige, det skyldes ungdommen og sådan noget, og så sidder jeg selv og gør det. Så således er man ramt af hybris allerede. Ja. Det må jeg undskylde, min herre. Det er simpelthen noget skidt, det der, og det har jeg altid selv mange ironiske og kritiske bemærkninger til. Det skyldes nok jeres høje grad af dannelse, deres høflighed, at I ikke falder over mig. Jeg takker for det. Vi går videre. Så ligger der jo også i det, at vi prøver at sige, jamen hvordan vil Gud gøre det? Og her kommer det nye ind. At samtidig med, at Bibelen både, eller kristendom både siger, at verden er faldet og ligger i det onde, ja, Bibelen omtaler ligefrem djævlen som denne verdens fyrste, altså nærmest som et djævelsk, diabolsk regime eller regimente, men det er heller ikke, det er aldrig det hele, der er at sige om den sag, men det er også noget, der er at sige om den sag. Ja, så må man spørge, jamen, hvordan er det så med dette nye? For der er virkelig kommet noget nyt ind i verden. Og det er nemlig det nye testamente. Det nye i verden er det nye testamente. Det er det nye i den gamle verdens sørgelige historie. Selvfølgelig man kan godt sige, at der er kommet meget nyt i verden, og vi har jo fået mere teknologi, og vi er blevet mere raffineret, og vi har opfundet nye ting, og vi har formuleret os på nye måder. Men det virkelig radikalt nye, ja, det må jeg også sige, denne forsamling revolutionært nye, det er det nye testamente, altså den nye pagt, som Gud slutter med menneskene i sin egen søn, Jesus Kristus. Det er i sandhed det nye. Der sker der noget nyt, og der sker der det nye, at alles kamp mod alle, det bliver Guds kamp for alle. Og at den kamp, den vinder han i sin egen kære søn, Jesus Kristus, som døde for vores synder på korset. Og for at erkende det, og det er sådan en religiøs bekendelse, det er ikke noget, man kan læse sig politisk til, så skal man jo gøre i hvert fald en ubehagelig vedkendelse for os alle sammen. Det er, at vi skal vedkende vores magtesløshed. Ikke bare politisk, det er så en sag, men også personligt og eksistentielt. Altså, for at sige det lidt groft, folk, der ikke er på røven, de har ikke brug for Jesus. Og hvis man tror, at man ikke er det, hvis man betragter sig som et selvberoende menneske, som retfærdiggør sig selv,
så er det klart, så vil jeg indrømme, så giver det her ingen mening. Så man er nødt til at vedgå sin magtesløshed, og det er det, vi er allersværest ved, fordi vi mennesker, vores sjælero er så ofte baseret på vores egen formåen. Ikke? Altså, det vi gør godt. Menneskers ros og ære, vores evner og styrker og kræfter. Og lad os indrømme, det betyder meget for os alle sammen. På det bygger vi os. Men hvis jeg så tror på, at den korsfæstede taber omkring år 33, er min eneste chance, når det kommer til stykket. Ja, så må jeg jo Iv Ipsu betragte mig selv som noget af et hjælpeløst pjok. Er den mand min eneste redning? Er det kors den eneste vej til himlen? Er det virkeligheden i sidste ende alt, hvad jeg har regnet med? Så må jeg selvfølgelig også vedgå min egen magtesløshed, min egen fortabthed, min egen radikale ringhed. Og det er svært. Det er så svært for os. Man kan selvfølgelig godt forklæde. Man kan godt stille sig ydmygt an og sådan noget. Det er jo meget, altså man kan faktisk også få ganske meget prestige og ære og ros ved sådan at være tilpas ydmyg og beskeden og sådan noget. Beskeden på sådan en måde, så andre folk på helst ikke overser netop, hvor beskeden man er. Det er også en kunst, der kan virkelig dyrkes. Men den her vedkendelse af min egen magtesløshed. Man kan også sige det på den måde, at kristendommen klæder mennesker af, før den klæder mennesker på i Kristus. Og det er ikke rart at blive klædt af. Man kan forestille sig, hvordan det vil være at blive klædt af på hovedgaden i Stege. Altså, i forretningstiden tænker der ikke så mange mennesker ellers. Og mindre man er eksekutionist, så vil det være en så ubehagelig oplevelse for de fleste at stå nøgen på gaden. Der er selvfølgelig nogen, der vil angle efter det, se bort fra dem. Men det er jo på en paradoxal måde også, fordi de vil have anerkendelse og ros. Ikke? Altså, det er bare fordi, de betragter deres nøgenhed som et aktiv og noget, de kan få ære af, mens de fleste af os nok vil betragte offentlig nøgenhed som det modsatte. Men det ændrer ikke ved, at det er ikke rart at blive klædt af. Det er ikke rart at blive klædt af skindet. Det er ikke rart at blive klædt af moralsk til skindet. Men det er det, man gør i kristendom. Og det er også derfor egentlig, at kristendom bliver forfulgt, for man kan godt sige sig selv, hvorfor bliver man forfulgt i kristendom? Det er jo egentlig mærkeligt. Det er jo alle tider smukke budskab, vi skal elske hinanden og Guds kærlighed og sådan noget. Hvorfor i verden har kristendom gjort mennesker så hissige i historiens løb? Hvorfor er der jo stadigvæk mennesker, som forfølger de kristne med rasende ildhu? Hvor er vi henne? Altså sådan et dejligt, mildt og fint budskab, der må da tale til os alle sammen. Så er det Kierkegaard et sted, han gør opmærksom på, I ved, på Golgata, der var der jo to røvere, der blev korsfæstet med Jesus. Han i midten og røverne på hver sin side. Så siger Kierkegaard et sted med sin sædvanlige ætsende skarpsindighed, at den allerfarligste røver, det var ham, der var i midten. Fordi de to andre folk, de røvede kun folks penge og gods. Og selvom røverne naturligvis var uenige med folk, om der skulle have penge og gods, altså røverne mente, de skulle have, og folk mente, de skulle beholde det, de havde, så var de dog enige om, at penge og gods var en stor ting. Men Jesus Kristus i midten, den værste røver, han røvede folk den forestilling, de havde om livet. Og tænk så det, mine herrer. Ikke bare at få røvet sin bil eller sin pengepung, men få røvet den forestilling, man har om sig selv. Så det kan gøre mennesker rasende, hvidglødende og raseri, fordi der bryder deres tilværelse sammen. Og derfor kan man sige, at man skal gå ind gennem denne selvfornægtelsens nåleøje for at komme ind i paradis. Det er sådan, at paradis, det er åben for revl og krat. Det er simpelthen, altså, Jesus har simpelthen ikke nogen nedre grænse for, hvem han tager imod. Manden er fuldstændig uden kritik. Man kan bare ikke komme der ned ind, hvis man ikke bøjer sig. Altså, døren er bred, men den er lav. Man er nødt til at bøje sig. Og det er der selvfølgelig dem, der synes, de er for store til, og for dygtige til, og for selvhjulpende til, og for stærke til. Dem om det, det tager de meget fejl i. Men sådan er det. Så der er altså den her vedkendelse af sin egen magtesløshed, som får en til at gribe om korset. Men, så kunne man selvfølgelig sige, hvad for nogle politiske konklusioner skal jeg så drage den her magtesløshed? Betyder det så, at jeg i erkendelsen af at magtesløse mennesker, der ikke formår at skabe paradis eller frelse mig selv, at jeg så skal sidde med hænderne i skødet. Er det sådan, at den, der folder hænderne, han sidder på dem? Det vil være en fejl, jeg tror. Overhovedet ikke. Fordi denne vedkendelse af egen magtesløshed, og også ligestilling med alle andre mennesker på jorden, som også kun har et håb, nemlig den korsfæstede herre, det får mig til at vende tilbage til politiske
med en anderledes nøgternhed og soberhed. Jeg ved, at det politiske ikke skal frelse mig. Jeg ved, at det skal ikke give mig indhold i livet. Det skal i hvert fald ikke være det, der bærer mig. Men samtidig har jeg en opgave. Min opgave er ikke at storme himlen som utopikon. Min opgave er heller ikke at overgive mig til verdens skæve gang som kynikon. Altså, vil jeg sige, at netop den konservative, ikke mindst den konservative, ikke kun den konservative, men også den konservative, ikke mindst den konservative, netop går denne, kan man sige, tredje vej, og nu ser bort fra, hvad man ellers forbinder det med lige her, nemlig mellem kynisme og utopisme. Altså mellem utopikernes tale om det paradis på jord og det perfekte, som man kan indfri. Altså hvor man faktisk prøver at gå ud i bedene. Det gør utopier i altid, som jeg sagde, pseudo-religioner, et forsøg på at skabe forløsning uden om Gud. Og der gælder det jo i den grad, hvad et gammelt ordsprog siger, at vejen til helvede er brolagt med gode hensigter. Men så er det jo også kynikons. Der er kynikons position også. Den ligegyldige position, den der opgiver sin position, eller den, der hengiver sig selv til alles kamp mod alle, den raffinerede socialdarwinisme, hvor man lever for sig selv og for sin storhed og for, ja, hvad det er, slægtens formering, ja, det gider man jo knap nok længere, der er så meget bøvl med de unger. Så derfor så kan man jo bare leve for at overleve, og overleve selvfølgelig på et højt niveau, gerne et højt niveau materielt, hvor man så kan få rigeligt med det, som er jo det, som de allermest præcis, det ved vi, sex, succes og penge, den her. Og det er der ikke noget galt i sig selv, men det er sandt noget galt, hvis det bliver en erstatning for Gud, og det, man lever på og for, og dermed det, man offrer alt for, inklusiv troskab, kærlighed og anstændighed. Nej, man kan vende tilbage til det politiske. Man kan vende tilbage, kan man sige, og finde en anden vej, en vej mellem kynismen og utopismen. Og der vil jeg sige, går den konservative. Nu må man selvfølgelig godt sige, og det har jeg tænkt noget over, det der foredrag selvfølgelig, og hele tiden har tænkt meget over, jamen altså, kan man ikke være konservativ uden at gøre, uden at have kristendommen i rygsækken, uden at have gjort, uden at have, kan man sige, ydmyget sig under korset og vendt tilbage til det politiske. Ja, jeg vil ikke knytte en bestemt bekendelse, religiøs overbevisning til en politisk position. Jeg vil bare sige, at for mig hænger det sådan sammen, at kristendommen har afmytologiseret det politiske. Og jeg kan ikke se, at der er næsten andet end kristendommen, der gør det. Hvorfor er det ellers, man driver politik? Ja, for vi skal overleve. Men hvorfor er det egentlig, vi skal overleve? Hvorfor er det absolut, vi skal overleve? Hvem siger, vi skal det? Og hvad er meningen egentlig med? Altså, er meningen med overlevelsen? Tja. Jeg vil i hvert fald sige, at for mig hænger det sådan sammen. At netop kristendommen viser tilbage til det politiske, og viser tilbage til en verden, som man kan virke i kærlighed, uden at bilde sig ind, at man skal forløse verden. Og samtidig gå ind i den verden med den fordrethed, den, jeg vil sige, fundamentale fordrethed, som er en af konservatismens grundtræk. Det har jeg en for Søren Krav, der siger, det er meget smukt egentlig, den fundamentale fordrethed, som en af konservatismens absolute grundtræk. Altså det, at der er nogen, der er noget, du skal. Der er ikke bare noget, du vælger. Altså jeg tænker, det der med at vælge, ikke? Altså jo, altså vi elsker jo vores valgmuligheder, indrømme det. Altså det er rart at have valgmuligheder, ikke? Det er ikke godt at have det som i de gamle Sovjetunionen, hvor der var to plads sko, ikke? Og man aldrig kunne få tandbørste og sådan noget. Det er klart, vi kan godt lide valgfrihed, og det er også rart, at der er noget at vælge mellem politisk. Men er alt valg? Ja, det er det jo åbenlyst ikke, altså som en klog mand sagde, man kan jo ikke være omhyggelig nok i valget af forældre, vel? Altså der er noget, vi ikke vælger. Og det må man sige, det kan også gøre det moderne menneske lidt fornærmet, ikke? Altså
er det egentlig ikke for galt, at der er så meget, vi ikke vælger selv? Altså, bør jeg ikke bestemme alt selv? Og derfor er det jo også efterhånden sådan, at man kan bestemme sit eget køn. Det kan man også vælge, fordi det kan da ikke bare passe, at man er født i et køn, når man aldrig ved spurgt, om man kunne tænke sig der. Og hvis man driver den filosofi ad absurdum, den er simpelthen allerede absurd, men lad os da bare gå et par skridt videre, så må man sige, hvis det er sådan, at min enhver forståelse, der kommer udefra, er en slags overgreb imod mig, og min selvforståelse er det bærende, altså min ret til at definere mig selv, skal omgås med næste grus respekt af alle andre mennesker. Alle andre mennesker skal sådan set overtage min selvforståelse, og min selvforståelse behøver alene at bero på mine egne følelser og min fornemmelse for mig selv. Så kan jeg rode grund til at se, hvorfor jeg ikke kan definere mig som en 8-årig barn, hvorfor jeg ikke kan definere mig som hottentot eller som tronfølger i Danmark. Det er jo alt sammen et spørgsmål om følelser. Og hvorfor er det blevet et problem? Ja, det er blevet et problem, fordi det er simpelthen for galt, at der ikke er noget, vi vælger. Altså hele kan man sige, altså utopierne, i utopierne ligger der jo. Det skal man ikke tage fejl af. Der ligger det sundreligiøse, der ligger også en enorm drøm om frigørelse. Altså og det har vi også fra oplysningstiden, at det der tanke om, at menneskehistorien, men hele verdenshistorien er en frigørelsehistorie. Vi bliver mere og mere og mere fri, ikke? Og vi er virkelig blevet fri, og vi har grund til at skatte på friheden i mange sammenhænge. Men stadigvæk er vi begrænset. Ikke? Vi er begrænset af vores familie, vi er begrænset af vores køn, vi er begrænset af vores race, vi er begrænset af forhold, som vi ikke har bestemt. Hvorfor skal vi ikke hæve os over disse forhold og have lov til at vælge det? Men hvis alt er valg, så kan alt vel også være fravalg. Det må jo være den logiske konsekvens. Kan jeg vælge alting, så kan jeg jo fravælge det. Og er det sådan at være menneske? Er alt valg? Jeg synes, det er en forfærdelig tanke, at alt skulle være valg. At alt skulle være valg. Der er virkelig ikke noget, der virkelig står fast. Jo, jeg vil stå fast så længe, at min beslutning om at holde fast ved det står fast. Jeg tror ikke på alt er valg. Og jeg tror ikke, det er en tvang og en trældom for et menneske. Jeg tror, det er en frihed, en løftelse og en adving af et menneske. Der er noget, jeg ikke har valgt. Jeg har ikke valgt at være dansker. Det er sådan set blevet. Ikke at jeg har spurgt mig om det. Det kunne være eksotisk at være måske amerikaner eller hvad med det, sydamerikaner. Så måske, ja. Tjener Australien eller hottentot for eksempel. Ja, var så hottentot, det ved jeg ikke rigtigt. Det der. Jeg er jo ikke gjort godt som jæger samler og sådan noget. Men skidt med det, hvis man var opdraget til det, så var det nok gået bedre, tror jeg ikke. Men under alle omstændigheder, det er det, jeg er. Og så kan man selvfølgelig sige, jamen, det kan man jo fremvælge. Ja, jeg kan i hvert fald fornægte det. Altså, jeg kan jo ikke gøre mig til ikke-dansker. Men jeg kan godt lade som om, at det er noget ligegyldigt. Det er ikke noget, der betyder noget for mig. Så jeg kan selvfølgelig godt fornægte det. Men jeg vil ikke fornægte, at man kan fornægte noget. Det vil selvfølgelig være pjat. Selvfølgelig kan man det. Men det, at jeg ikke har valgt det, det finder jeg også en gave. Jeg blev helt forvirret ved bare at vælge vaskepulver. Så jeg er egentlig glad for, at der er noget, jeg ikke skal vælge. Det må jeg sige. Altså, liberalister mener jo, det er noget af det værste, der findes. Det er, at alt ikke er valgt. Det er jo simpelthen, det er jo et overgreb mod det suveræne, almægtige individ, det store, ja, som vi alle sammen skal bøje os for i næsegrus beundring. Men det tror jeg på. Altså, og det synes jeg, individer, altså selv individer er jo, og det er selvfølgelig, sådan er det jo, og det må selv, at den bitre pille må selv liberalisterne sluge, at vi individer er jo ikke dalet ned i fuld færdigt og valgfri form i små faldskærme i den her verden. Nej, vi har faktisk opfostret et samfund og været helt fuldstændig afhængige af andre mennesker, som heldigvis ikke har anlagt en cost-benefit-analyse på os fra barndommen. Det vil heller ikke være så godt, fordi børn er jo generelt en kæmpe underskudsforretning i Danmark. Så det er altså, vi kan slet ikke være her, hvis det ikke var på grund af andre. Og liberalismen kunne ikke have sin skattede frihed, hvis det ikke også var, fordi der var et samfund, der hjalp ham med at håndhæve den frihed.
Jo, bevares, altså man kunne selvfølgelig være den stærkeste ud i flokken, indtil der kom en anden ulv og nedlagde en. Men ellers kan man sige, så har vi jo også den her frihed som andet end teori og snak og lamperøg, fordi vi lever i et samfund, hvor andre mennesker faktisk også respekterer min frihed, fordi de agter mig som menneske. De mener altså, at min frihed er noget, der også er værd at værne om, noget de skal respektere. Det er en pushy-tanke, det behøver man ikke, at man kan godt udmærke hæve sin egen frihed, og så aldeles ikke bekymre os om de andre. Nej, alt er ikke vand. Og jeg tror, at konservatismen er er også en konsekvens af, at den erkendelse af alt ikke er valg. Der er noget, der er valg, det er jo selvfølgelig rigtigt, og det er der mange gode grunde til at skatte på, men alt er ikke valg. Jeg er et menneske i en bestemt sammenhæng, og man kan sige, at kristligt set kan man sige, tanken om alt ikke er valgt, alt ikke er valgt, det er, at vi er skabte. At vi ikke bare er dem, der skaber, dem, der planlægger, dem, der beslutter, dem, der vælger, dem, der former, men vi er også dem, der er bestemt. Vi er dem, der er skænket, og vi er dem, der er givet. Og det giver selvfølgelig en uhyre værdi til et hvert menneske. En værdi, der langt overstiger et menneskes markedsværdi. Det er jo den værdi, som let kan komme til at dominere det hele. Og jeg tænker meget bredt et menneskes markedsværdi. Ja, ikke bare hvad det menneske økonomisk kan tage sig, men de fordele, vi har i det store spil om lykken og livet og opmærksomheden. Et menneskes markedsværdi. Altså hele det der, altså hele det store marked, hvor mennesker møder hinanden, og menneskets værdi uundværligt bliver gjort op. Hvem er værdifulde? Hvem har de evner og kræfter, den skønhed, de talenter, den intelligens, der skal til? Og det er som en markedsværdi, den går op og ned, det ved vi jo godt. Det gælder jo ikke bare på aktier, det gælder sandelig også for mennesker. At hvis vores eneste værdi er vores markedsværdi, så er vi meget hurtigt falde i værdi. Det kan gå lynhurtigt, der kan hurtigt komme krak der. Samtidig kan vi selvfølgelig også gå op. Og vi kan få en stor værdi, vi kan få en værdi, der langt overstiger mange andre menneskers i kraft af den værdi, som markedet tillægger os. Men det er selvfølgelig også andre mennesker, der gør det. Markedet, det er jo de andre, det skal vi huske. Det er jo bredt set alle de andre. Og vi er også selv en del af markedet, som skænker mennesker markedsværdi. Og lad gå med, at arbejdskraft kan have markedsværdi. Men jeg betragter det som et blasfemisk tale, at et menneske skulle vurderes efter sin markedsværdi. Vi tror på, at mennesket er skabt. Så tror vi på, at Gud står bag hver menneske. At i vores særenhed, med vores fejl og mangler, de er sikkert kun alt for mange, så er der kærlighed bag os. Og med det kærlighed hører også fordrethed. At vi altså ikke bare er os selv. At vi ikke bare er skabt til at overleve og mene vores egen kage og se at komme op i markedsværdi, mule de andre og vise sig som den bedste og den stærkeste ulv i flokken eller den, der bedst gør sig i den ene eller anden sammenhæng. Men at vi er elsket, at vi er skabt, at vi er fordret, at der er en mening med os, at der er en storhed over hvert liv, selv det ringeste liv, selv det liv, der aldrig kommer i medierne, eller X-faktor, eller andre atroværdige steder. Selv det mindste liv har en værdi, og en hinsides værdi. En værdi, som overhovedet ikke kan måles, og formuleres, og fastsættes af menneskelige instanser, men en værdi, som kommer ovenfra, og en fordrethed, der kommer ovenfra. Og derfor kan man heller ikke slippe ud om den fordrethed ved at sige, jamen sådan gjorde de andre, eller det er normalt at gøre her. Nej, den fordrethed kommer nemlig ovenfra. Ligesom jeg elskede ovenfra, så er jeg krævet ovenfra, forpligtet ovenfra. Så er jeg et menneske, som er en del af en større fortælling. Så er jeg adlet og forpligtet og oprejst og tilgivet og sendt på vej for at kæmpe for anstændighed. For at sætte mig selv lidt til side, komme af med mig selv og blive mig selv gennem noget andet. For spørgsmålet er nemlig også, hvordan bliver et menneske sig selv? Og der er vi igen i, kan man sige, grænsefeltet mellem det politiske og det teologiske. Man bliver med sig selv. Ja, mange vil sige, at det gør man ved at begrave sig dybere i egen navle. Ikke? Det er ligesom, at der,
man har den indtryk en gang imellem sådan moderne selvhedsfilosofi, at vi alle sammen rundt med en guldmine ind i os. Problemet med den her guldmine, den er så bare simpelthen, den er blevet dækket til. Men hvis I bare får de rigtige graveredskaber, som man kan få ved at være også selvhedsbogen for billige penge og måske en DVD til, så hvis vi graver lagt ned, så vil vi finde guld. Det ligger i os alle sammen. Der er en verdensmester gemt i os alle sammen. Jeg tror på noget andet. Kristendommen fører en anden tale. At vi mennesker, vi bliver os selv gennem noget andet. For det her, jeg siger her, det kan jo godt lyde sådan nærmest selvfornedrende. Altså, vi skal ikke være noget. Vi skal sætte os til side, vi skal glemme os selv. Men netop ved at træde til side, så ser vi en større sammenhæng. Altså, det er jo helt banalt. Det gælder jo i alle sammenhænge, også i det rent fysiske, at afstand giver overblik. Ikke? Altså, hvis jeg står og ser selv på det smukkeste slot, og samtidig presser mit ansigt ind mod muren, så får jeg ikke indtryk af, hvor smukt det er. Det siger sig selv, altså. Det gør jeg ikke. Men hvis jeg træder til side, hvis jeg går væk fra det, så kan jeg se det i sin storhed og vælde. Og sådan ledes også vores liv, mine herrer. At ved at se os selv som en del af en større sammenhæng, ved at træde til side og lade være med at forvilde os længere ind i navlens ulykkelige labyrint, men ved at træde til side og se os selv, uanset hvem vi er, uanset vores evner, uanset den markedsværdi, vi aktuelt tillægges, men se os selv som mennesker, der er forpligtet, se os selv som mennesker, der er elsket så langt som til korset og så længe som til evigheden, og som samtidig er fordret til at gøre godt, til at kæmpe for det, vi er kæret, til at opmuntre og til at værne dem, der er svagere. Altså man kan sige, at et menneske har mange, der er også valg her. Der er nemlig det valg, om vi vil leve i hundehuset, eller vi lever i katedralen. Hvor vil vi leve mentalt? Vi vil leve i hundehuset. Det kan godt være, det er meget pænt pyntet hundehus, og de andre hunde, som glamrer og bider af os, og vi prøver at love med halen for at komme frem og bider dem, der prøver at tage kødben i stedet for os selv. Eller vil vi leve i den katedral? Den himmelstræbende katedral, som Gud har skabt os til at leve i. Og den katedral er selvfølgelig ikke noget at gøre med vores fysiske omgivelser. Den kan adle et hver menneske. Og så er vi tilbage igen til selvfølgelig til det politiske. Roger Scruton, som jeg selvfølgelig forudsætter bekendt af selskabet her, skriver i sin smukke bog om konservatisme, at conservatism is the philosophy of attachment. Og det er en meget smuk formulering, at det er nemlig tilknytningens, eller bondets, jeg vil sige bindings, jeg synes det lyder bedst på dansk, bindings filosofi. Altså det, at vi er bundet. Vi er bundet til vores familie. Vi er bundet til vores land. Vi er bundet til bud og moral, som overgår det, man lige går og vedtager. Jeg vil nævne et eksempel. For eksempel, hvor jeg synes, at der må være en konservativ anfægtelse. Jeg ved godt, det ikke er en anfægtelse for mange medlemmer af det konservative folkeparti. Jeg tror, at de helt har glemt det. Det er for eksempel vores abortlovgivning. Altså, det er jo sådan i Danmark, at man har ret til at få likvideret sit foster. Det er en ret. Og det er meget udbredt. Man får virkelig ørende maskiner, det kan også godt være, jeg gør det om lidt, hvis man anfægter fri abort. Fri abort, det er noget af det smukkeste og største. Det er nærmest det er jo kronen på værket. Tænk så, vi har et samfund, der er så rigt og frit og fuld af valgmuligheder, at vi allerede i fødslen sørger for at likvidere de små lidt og elegant. Og man må sige, der er vi kommet meget længere end for eksempel i Romerriget, hvor man jo satte de små uønskede børn ud og fortalte dyrene. Det var noget ulækkert noget. Vi har heldigvis teknologien på vores side, så vi kan sørge for at give de små kniven, før de rigtigt kommer ud. Men hvad er det for et menneskesyn, der ligger bag det? Ja, jeg ved godt, der ligger et menneskesyn, der siger, at kvinden har ret til sin egen krop, men nu er der jo så to kroppe involveret her, vil man sige. Der er også et foster, men fosteret har jo så den ulykkelige placering, at det finder sig i moders liv. En placering, som vi dog alle sammen har haft, og som den vise Ronald Reagan engang sagde, jeg har lagt mærke til, at alle, der er for fri abort, selv er født. Det er jo selvfølgelig ret banalt, men ikke desto mindre, så er det jo selv forudsætning for, at vi lever. Men hvad er det menneskesyn? Det er selvfølgelig at sige, at det her foster, det får et godt liv. Det er simpelthen det, det ser ikke ud til, det foster vil få en god markedsværdi, og derfor så må det være sådan. Eller at vi siger, jamen det er igen det valget, det er det hellige almindelige valg, og det valg har altså også retten til at få likvideret sit barn. Så et drab, det er det jo. Men, altså, og så kan man selvfølgelig sige, at det er ikke et barn på det tidspunkt, men vi har jo alle sammen været på det stadie, mine herrer,
Og hvis vi var blevet afbrudt i stadiet, så havde vi slet ikke været de dannede og velartikulerede levende mennesker, som vi er i dag. Det er et eksempel. Man kunne nævne andre eksempler. Så jeg vil sige, at den konservative netop er bundet, synes jeg også, ikke bare det der samfundsmoral, ikke bare det der gængs. Så på den måde kan man sige, at konservatismen fastholder en fordrethed, som ikke nødvendigvis er ens med den aktuelle kultur. Og derfor kan det også være, kan man sige, et stærkt reformistisk præg af Mogens endda. Man kalder det også en radikal konservatisme. Det er jo særlig lidt nu, hvis vi, ja, igen, det er en spøjs afart med nogle besynderlige tendenser i sig. Det er en helt anden diskussion, og det er også andet foredrag, men det er ikke det, vi skal forholde os til nu. Men det, jeg tænkte på, altså den radikalitet, for jeg tror, det er et meget radikalt synspunkt i Danmark, altså yderliggående synspunkt, vil man sige, at være imod fri abort. Altså, det er jo helt vildt, altså, for at få en politisk karriere på det. Ja, nej, det skal man holde, det skal man tage helt stille med, også i partier, som kalder sig konservative. Men så er der jo selvfølgelig også det i det, i det konservative, at konservatismen begynder med verden, så tager udgangspunkt i verden. Tager udgangspunkt i verden netop både som falden, men også i det foreliggende. Man kan også kalde konservatismen, tænker, hjemmets filosofi. Et hjem, det er jo heller ikke noget, vi vælger. Og et hjem er ikke altid idyllisk. Og en gang imellem kan man godt tænke, at vi sådan tid tænkte som barn, ja, altså hjemme hos de andre, der er det meget bedre, selvfølgelig har vi det. Og det var bedre. Men hjemmets filosofi, fordi hjem er ikke noget, man vælger, men det er også et sted, hvor man ikke skal fortjene sin plads. Er det? I hjemmet skal man ikke fortjene sin plads. Det skal man andre steder. Altså, der er ikke optagelsesprøve i hjemmet, vel? Det er altså lidt mærkeligt, ikke? Kan man se, at når du bliver rigtig gammel, så skal man aflægge en prøve, og så kan man se, man kan få hjemme her, eller man ikke kan. Ikke? Også, er du god nok? Ikke? Så kunne man lave sådan en lille liste, man kunne krydse af, eller foretage sådan. Nej, hjemmet er det sted, hvor du ikke skal fortjene din plads. Du har en plads. Hjemmet er du fordret. Fordi hjemmet har givet dig alt. Du vil ikke være den, du var uden dit hjem. Ja, du vil være død uden, hvis du ikke havde et hjem. Altså, det vil simpelthen, du vil ikke være uden dit hjem. Så hjemmet har du ikke valgt. Samtidig er hjemmet din livsbetingelse. Hjemmet kan kræve alt af dig. Men samtidig, så er det netop der, du ikke skal gøre dig fortjent. Man kan ikke fortjene en plads ved spisebordet i en familie. Den har man, fordi man er sådan fyldt. Så er der den her spøjse blanding mellem stærk ansvarlighed og så noget og gave. Altså den her virkelig møde mellem gave. Hjemmet er både den største gave og den største opgave for os. Og hjemmet, det er selvfølgelig ikke bare vores egen personlige matrikel, og der vi udgår fra, det er også vores land. Det land, som nu engang er vores hjem. Det har vi jo heller ikke valgt, der har vi det igen. Men samtidig så er vi også børn af det her hjem. Og det er ikke fordi, vi ved godt, at det her hjem ikke altid er perfekt, og vi ved godt, at der er jævnt mange klaphatte, man er altid familie med nogen, ikke også? Det kender jeg godt, ikke også? Sådan er det. Og det har vi valgt. Vi vælger vores venner, men vi vælger ikke vores familie, og vi vælger ikke vores hjem. Vi kan vælge igen at fornægte det, men vi vælger ikke at gøre det hjem, vi har som udgangspunkt. Så det er nogle gange vores sted. Og det er her, vi begynder. Og det er det, som gør, at vi er overhovedet. Og det hjem, det skylder vi at værne om. Fordi vi selv har fået det. Og fordi det er det sted, hvor et menneske kan hvile. Det er ikke rart at være hjemløs, hverken på gaden, eller som folk. At være et hjemløs folk, det er jo at være et rodløs folk og et restløs folk. At have et hjem, det er et sted, hvor man kan hvile. Et sted, som er hjemligt, som er genkendeligt og overskueligt. Jeg holder af at rejse, og det gør de fleste af andre nok også. Jeg tror nok rigtig på det der med at rejse og leve bare. Altså, jeg synes, jeg mødt mange berejste folk, der er rent usædvanligt dumme på verden på mange måder. Altså sådan noget, altså det, men det er sådan en anden sag. Men det er rart at komme ud og se noget. Men det er klart, at
er det jo ikke på samme måde genkendeligt og hjemligt for mig. Det kan jeg jo heller ikke med nogen ret forvente. Jeg kan jo virkelig forvente at tage til Uganda, og så synes jeg, at tingene er hjemlige der. Så må jeg forvente at møde noget andet. Og det fører mig også lige til en lille ekskurs om sådan en lille kæphest, jeg har. Det der med, det der med mangfoldigheden, altså det er jo virkelig, det ved jeg godt, det er sådan et honnørord. Det er simpelthen så godt at gå ind for mangfoldighed. Men sandheden er jo faktisk, at os nationalkonservative, det tillader mig at regne os alle sammen for, vi er jo de mennesker, der har mest sans for mangfoldighed. Altså, vi respekterer jo verdens sande mangfoldighed. Altså, jeg indtryk af, at i hvert fald i et kulturradikalt segment indtil for nylig der, så er jeg selvfølgelig også stadigvæk modstandslommer, det ved jeg godt. Så har man sådan betragtet hele verden som en slags danskere, som så bare havde andre klædedragter og en anden smag i mad. Ikke? Altså, sådan set var de alle sammen en slags danskere under overfladen, der blev med en hang til mere krydermad. Og det synes jeg, det er jo fantastisk arrogant. Det er faktisk arrogant at tænke, at andre mennesker, de er jo nok på en måde en slags kopi af mig, rent kulturelt. Og at alle forskelle, de nok kun er overfladiske og ikke så vigtige. Den nationalkonservative har sandt for verdens mangfoldighed. Og det er derfor, at jeg vil have meget svært ved at integrere mig i Pakistan, selv med min bedste vilje, og have betydeligt lettere ved det at gøre det i USA og Tyskland. Det er da ikke spor mærkeligt. Det er da simpelthen en anerkendelse af, det er en mangfoldig og broget verden. Og alle nej er ikke sådan en slags søvdansker, hvilken også en arrogance at tro. Samtidig med, og her kommer der også noget meget vigtigt i kristendom, samtidig med, at konservatisme, og det kan være en skødesynd for nationalkonservatisme. Det kan det. Fordi der er, alle ting har sin skyggeside. En stor romersk-katolsk teolog, Hans Ulrich Balthasar, sagde, at alle ting har deres bagside, kun Kristus har ingen. Og bagsiden er, at man kan forfalde til en form for tribalisme. Altså, hvor konservatismen bliver en form for stammefilosofi. Og det er jo sådan set bare en, kan man sige, national udgave af alle kamps mod alle. Vi er denne ulveflok, det er den her ulveflok, som er min ulveflok. Den skal så æde de andre, eller i hvert fald sørge for, at de ikke kommer for tæt på. Og at mit land bliver min Gud. Det er selvfølgelig national afguderi. Og det kan jo udarte sig ganske forfærdeligt. Jeg tror, der hører med til at have et jordisk hjem. At vide, at man har et himmelsk hjem. Og vide, at det jordiske hjem, det er et forløbigt hjem. Det er mit hjem. Det er mit skrøbelige, jordbundne, ja, i mere end en forstand jordbundne, kulturelle hjem. Men der er et andet hjem. Der er et hjem ovntil. Der er et paradis, der venter mig. Og jeg skal ikke forveksle de to. Men fordi jeg tror på det himmelske paradis, så kan jeg leve i mit hjem og tage imod det og leve med, at det ikke er paradis. Så kan jeg værne mig selv mod at falde i utopismen eller kynismens grøft. Det siges jo så smukt i vores nok mest bevægende fædrelandssang. I Danmark er jeg født, og digteren siger det jo hos Andersen, som vi ved, om Danmark mit hjertes hjem har levet. Og det fast forudsætter selvfølgelig, at han har et andet hjem. At han har et himmelsk hjem. Og der er så sådan en lang, altså jeg kender, det er sådan en typisk religionskritik, kristendomskritik, at man kommer til at ringagte jorden, hvis man tror på himlen. Ikke? Det ved vi godt, altså, ikke? Altså jo mere man tror på himlen, jo mere ligeglad bliver man med jorden, og så kan det være lige meget det hele, og vi har jo kun det her ene liv. Og så er det ligesom, at så tænker man, at når folk de kun tror på, at de har et liv, så tager de det mere alvorligt, end folk, der regner med, at de alligevel har et evigt liv i baghånden. Ikke? Sig noget vrøvl og nonsens. Det vil sige lige omvendt. Himmelhåbende gør jordbundet. Hvorfor gør det? Jo, det gør det, fordi at så kan jeg nemlig tage mit liv, som det er. Så ved jeg, at jeg skal ikke frelses i verden. Og så kan jeg arbejde i verden. Det er ikke verden. I verden skal jeg ikke frelses, og i verden skal jeg ikke gå fortabt. Verden skal ikke være perfekt. Min ægtefælle skal ikke være perfekt. Mine venner skal ikke være perfekt. Jeg skal ikke være perfekt. Sådan bliver det ikke her. Det giver mig da lige præcis hænder og sind fri til at omgås med verden. Men hvis jeg har det sådan, jeg har kun det her ene liv. Det er her, frelsen er. Det er her, jeg skal give den fuld gas. Og hvis jeg ikke gør det, så er der bare ikke noget. Så venter der kun orme og mad, og så er det slut, og så er der evig død og evig mørke.
så er det da klart, så får jeg et andet forhold til verden. Så kan mit forhold til verden blive hysterisk, så kan det blive kynisk, så kan det blive drevet af hemmelighedsløshed. Derfor skal jeg have det hele med, ikke? Altså, jeg kender det der carpe diem med grib dagen, ikke? Og så gælder det om at gribe dagen, og så går det ikke at ofre noget. Fordi, hvorfor skal man ofre noget? Altså, fordi man har kun det her ene liv, så er det jo dumt at ofre. Altså, man skal kun ofre, hvis man får det dobbelt igen, det siger sig selv, ikke? Altså, ellers er det jo vanvittigt, fordi så man dør jo bare, det bliver ikke til noget som helst. Det gælder bare at få det hele med, ikke? Altså, den store party, ikke her? Ellers så går det. Det er lige præcis, vil jeg sige. Det er lige præcis omvendt af det, som man siger. Det er lige præcis det, at jeg ved, at der findes noget andet. Og jeg ved det med troens vidsthed. Og det er selvfølgelig noget andet end den matematiske og videnskabelige vidsthed. Men den vidsthed holder mig op. Det gør matematikken også godt nok, ikke? Det er den vidsthed, at der er en, der har magt til at give alt tilbage til dem, der har tabt alt. Nemlig Gud, den dag han kommer tilbage og skaber en ny himmel og en ny jord. Med alle folkeslag. Så derfor er det meget vigtigt, vil jeg sige, at det er i hvert fald, og det kan vi diskutere bagefter, tænker jeg, at en af mine påstande, det skal være, at konservatisme uden kristendom har en stor fare for at blive tribalisme. Altså også en form for altså kulturrelativisme, ikke? Altså hvor man siger, fordi der er samtidig med, at vi erkender, at verden er mangfoldig, og kulturen er forskellige, og vi er altså danskere, og vi er ikke eskimoer, og alt respekt for eskimoer, og så videre. Det må man vist ikke sige, at det ikke er en myte, nu kommer jeg lige sammen om. Men det skal passe på. Men under alle omstændigheder, vi er bare ikke de samme. Samtidig med, at I med og under, de ganske markante og åbenlyse kulturelle og sociale forskelle, der findes, er der selvfølgelig også en fundamental menneskelig lighed. Men den lighed, det er en lighed for Gud. Det er en lighed i hans øjne. Så konservatismen har begge dele, vil jeg sige. Erkendelsen af menneskers mangfoldighed og forskellighed, og så anerkendelsen af en fundamental lighed. Men det er ikke en lighed, som der skal skabes politisk. Det er ikke en lighed, der skal skabes socialt. Det er en lighed i troen på, at alle mennesker er lige over for Gud, at han ser lige igennem os, og at alle mennesker er fuldstændig ligestillet som syndere, som dem, der kun har ét håb, ultimativt set. Og det er ikke fædrelandet, nej, det er Kristus. Og derfor kan jeg kæmpe for mit fædreland. Og derfor kan det selvfølgelig også ske, som det er sket for folk, det må man sige, at mit fædreland tabes. Det kan ske. Gud forbyde det. Men jeg har i hvert fald et fædreland, jeg ikke skal tabes, og skal tabes. Og derfor vil jeg sige, kan man måske netop også få mod til at sætte fædrelandet på spil. For det kan man sige meget, meget kan man sige, at vi vil se som fejhed. Eller, altså det kyldes jo, at man er bange for at miste sit fædreland. Fordi man er bange for at miste sit fædreland, så kan man også være bange for at sætte det på spil, når det skal sættes på spil. Og det er klart, hvis man ikke har andet perspektiv end det, der rækker til graven, ja, så kan man blive overforsigtig, vil jeg sige. Det er også vigtigt at holde sig så for. Så den dimension, tror jeg, er meget vigtig for konservatismen. Også det der med relativismen, for eksempel, det man siger i nøje masser. Hvis vi nu anerkender moralen, så må vi jo sige, at vi har en moral her i Danmark. For eksempel opfatter vi kvinder på en måde, men Danmark, men i andre lande opfatter det jo kvinder militært på en anden måde. Her er kvinden ligestillet, andre steder er kvinden en hund. Men det har det jo været, det har jo været fra gammel tid. Det er ikke en smuk gammel tradition, i hvert fald gammel. Og sådan har det været, og skal man agte på det? Nej, vel skal man ej. Fordi samtidig med, at vi anerkender mangfoldigheden, så er der i alle love, som ikke er djungle-love, en anden lov, nemlig Guds lov. Den lov er ikke en lov, som kan udmøntes og udtømmes i en enkelt lov. Det er meget vigtigt, fordi ellers så får man nemlig en form for menneskerettigheder, hvor man siger, at denne lov, den er fuldstændig universel, denne lov har Guds status. Du må bøje dig for den i religiøs og ærbødig tilbedelse, og hvis du ikke gør det, så er du nærmest antimenneskelig. Nej, det er ikke sådan. Guds lov er aldrig identisk men det, man kalder en positiv lov, altså, det betyder ikke, at det er en lov, man fremsætter, en lov, der foreligger. Men samtidig er der ingen positiv lov, der bør være uden forbindelse til Guds lov.
Altså, der er noget, der er ret. Det er forkert at stjæle. Det er forkert at slå ihjel, hvis folk ikke udgør en trussel. Det er forkert at voldtage. Det er bare forkert. Og så kan godt være, at der er nogle kulturer, hvor man på en eller anden måde har forklædt det og anerkendt det. Men det er forkert alligevel. Og det er stadig det er forkert, uanset om det er en gammel tradition, uanset om den er rodfæstet i deres kultur. Konservatisme er ikke kulturrelativisme. Men konservatisme er heller ikke kulturabsolutisme. Men kan man det? Kan man det? Altså, må man ikke vælge en af to? Enten er man relativist, og så siger man, at verden er mangfoldig, vi er mangfoldig, hvad der er det rigtige det ene sted, er forkert det andet sted, vice versa. Eller man er absolutist og siger, her er det absolute, det er det eviggyldige, det skal gælde overalt. Jeg påstår, at man kan finde også der en mellemvej. Relativismen, man må sige nej til, fordi relativismen, det er selvfølgelig også moralen og loven som noget, vi opfinder fuldstændig frit. Det er, hvad vi bestemmer. Og hvis vi bestemte os en dag for, at de rødhårede ville skyde, så var det også i orden, for der var flertal for det. Det var noget, vi havde bestemt. Så er det selvfølgelig absolutismen, som jeg ser for eksempel i den moderne menneskerettighedsideologi, hvor man ophæver en bestemt lov til noget, der simpelthen er hævet over diskussion. Noget, man kun kan bøje sig for, ligesom at det var vor herre selv. Nej, det er en absolutisme. For absolutismen er ikke det, at der er noget, der er eviggyldigt og altid gælder. Det er, når man prøver at omsætte det i konkrete love, i stedet for at have det som en kritisk instans for enhver lov. Det er altså en ganske væsentlig forskel på de to ting. Fordi selvfølgelig gælder det, at vi skal ikke tilbede vores love, som de var guder, men vi skal huske, at der er en lov, som er fra Gud, og som enhver lov skal afspejle, men som ingen lov netop er identisk med. Ja, hvad skal konservatisme? Ja, konservatisme er jo ikke, altså det må man jo sige, altså det er også Robert Schuchler, der siger, altså konservatisme den er rigtig, men den er sådan lidt kedelig retorisk. Altså, ej, det synes jeg faktisk, han gør lidt uret i. Men altså, jeg mener altså, i forhold til de her altså, store syne og menneskehedens frelse og sådan noget, og alle de her smukke idealer, og alt det der, han har det også, det der Schuchler nævner også, det der med, at det er jo sådan spændende at ødelægge, ikke? Det er spændende at rive op med rodet, det er spændende at lave noget nyt og revolutionere, i stedet for bare sådan en god push på det gamle. Mm. Så der er måske et eller andet, der kan godt være, at venstrefløjen og de radikale i ordets bredeste forstand, der regner også liberalister med til det, de har en retorisk fordel. Og så alligevel, vi synes faktisk ikke, der er meget, der kan tale smukkere over mere poetisk end konservatismen, fordi konservatismen er jo faktisk en kærlighedshistorie. Det er en historie om kærlighed. Og sand kærlighed er jo ikke noget, man kan komme fri af. Altså, kærlighedens dybeste natur, det er bundethed. Altså jeg ved ikke, altså, mange af de her har sikkert prøvet at gøre kur. Men jeg er ret sikker på, og det skal jeg jo ikke rådgive nogen om, men jeg er ret sikker, altså, ingen går op og siger til sin udkårne, jeg har efter nøje overvejelse besluttet mig for at forelse mig i dig. Altså, det forhold vil nok være dødsdømt, ikke? Fordi kærlighed er jo netop ikke noget, man vælger. Man kan igen fornægte kærlighed, man kan vende den ryggen, og man kan lade være med at følge den til dørs. Men det er ikke noget, man vælger. Det er noget, der kommer over en. Det er noget, der binder en. Så egentlig er kærlighed, altså konservatisme, en kærlighedshistorie. En kærlighed, som det, vi ikke kan komme fri af. Det, vi ikke har valgt, men det, som også giver vores liv mening og tyngde og styrke og adel. Og så kan man sige, hvad vil konservatismen egentlig? Ja, jeg har fundet et citat her i C.S. Lewis' fantastiske bog, Hvad er kristendom? Hvor han siger, at hvad er egentlig formålet med det hele, med hele det politiske og staten og alt, hvad der hører til. Og så skriver han sådan, og det er egentlig på en måde meget prosaisk, der er ikke noget med menneskehedens frelse og we are the world og alt sådan noget der, men det er denne smukke, jeg vil ikke sige utopi, men skønne beskrivelse af det liv, som vi er sat til at værne her på vores jord, indtil den dag, da vi får en ny himmel og en ny jord. Og Lewis skriver, staten er ganske enkelt til for at styrke og beskytte menneskers almindelige lykke i dit liv. Mand og hustru, der sidder og sluder sammen ved kaminen. Et par gode venner, der får sig et spil dart i en kro. En mand, der læser en bog i sin egen stue.
eller graver i sin egen have. Det er det, staten er til for. Og med mindre de hjælper til med at forlænge og beskytte sådan øjeblikke, er alle love, alle parlamenter, rigsdag, alle herrer, domstole, politistyrke, alt økonomi osv. simpelthen spild af tid. Ja, det er også en slags utopi at kæmpe for retten til at sidde ved kaminen, til at gå med gode venner, til at spille dart, og til at læse en bog, og til at grave i sin have, og til at være sig selv som et menneske, der ikke vil af kærligheden, og som derfor har alvor i sig, og håb for himlen. Ja, det var altså. Ja, det var simpelthen så godt. Ja, det er sjovt. Vi havde heller ikke ventet mindre. Nej, men lad os så. Så må ordet være frit. Er nogen, jeg har spørgsmål til, som bare er? Ja, altså jeg vil sige, det var fantastisk oplæg. Mm. Altså det, jeg synes egentlig, det bekræftede egentlig bare mit både kristne og konservative udgangspunkt for livet. Altså at, nå, jeg er det rigtige sted. Fordi det er sådan, jeg ser verden også, som du ligesom har flot beskrevet det her. Jeg bruger meget det der menneskesyn netop det her. Vi alle sammen har roller i samfundet, og vi skal lov til at spille dem. Det er en citat, jeg nærmest bruger dagligt, både i sjov, men faktisk også seriøst. Så det der med, at vi kan putte folk i kasser, og ligesom at sige, jamen der er nogle ting, der er besluttet for os, og nogle ting, som vi selv kan træffe et valg. Så det er egentlig bare stor ros. Fantastisk. Jeg kender i det der, altså det blev jeg provokeret af, dengang jeg var ung. Det håber jeg også, I gør det der, man sagde, at hvis man ikke er socialist, når man er ung, så har man ingen hjerte. Og hvis man ikke er konservativ, når man er gammel, så har man ingen hjerne. Ja. Sikke noget røv. Ja. Konservatisme, det er filosofien på tænkende hjerter. Mm. Oh. Ja. Ikke? Altså, tænkende hjerter. Jeg tror, det er nogen, der har hugget den der fra tid og evighed. Ja, tænkende hjerter. Ja, det var jeg, som jeg. Ja, fordi det bliver altså også for eksempel ikke mindst, at jeg tænker, at man ikke har, altså i følgende spørgsmål, man ikke har noget hjerte, man har tænkende hjerte, ikke? Fordi det tankeløse hjerte, det er altså også, det kan også være destruktivt hjerte, ikke? Mm. Altså hjertet kan jo også bedrages, altså hjertet er det sted, hvor vi føler binding, men det er sandt også det sted, hvor vi kan blive snydt med, til stort sted i Bibelen, at hjertet er mest bedragerisk af alt, ikke? Altså, ret på syg. Nej, det er nu fra Jeremias, det der, men ja. Ja, det der med, at der er utroskab og så videre. Altså, det, nå, det kommer fra hjertet. Jamen, det der med hjertet er det mest bedragerske. Ja. Ja, det er rigtigt, ja. Vi skal heller ikke fortabe os i bibelstedet. Ja, så er der god. Den er god, ja. Hvad tænker du, Kjeld? Hvad jeg tænker? Ja. Jeg er meget du har jo siddet nikket synkron under hele samtalen. Jamen, jeg er super enig med stort set alt, der er blevet sagt her. Jeg var især meget grebet af, at konservatismen er kærlighedens, altså det er kærlighed, og det har jeg altid gået og tænkt, fordi det er en kærlighed til dit fædreland, det er en kærlighed til din næste, du kærer dig om, at din næste har et job, du kærer dig om, at din næste har, hvad er det nu, ligesom får et stærkt liv, ikke? Du kærer dig om, at din nation og det samfund, der omgiver dig, har de bedste vilkår. Så ja, det er super. Ja, der er ikke andet at sige, end det er super. Mm-hmm. Ja, jeg ved ikke, om det er et spørgsmål. Det er måske mere en kommentar sådan i en observation på en eller anden måde. Jeg har gjort mig lidt i forhold til abort, for at komme ind på det. Mm. Som jeg synes er meget, egentlig meget, meget interessant, fordi abort er nok et af de spørgsmål, hvor jeg kan være mest radikalt uenig med mennesker, jeg møder, ikke? Hvor de virkelig, altså man kan virkelig mærke, at de bliver forarvet, ikke? Og tænker, hold da op, hvad foregår der her, du må være rappende galt, eller sådan noget. Men det er samtidig også det politiske spørgsmål, af min erfaring i hvert fald, hvor jeg hurtigst i diskussionen kan flytte mennesker fra det radikalt ene synspunkt til det radikalt andet. Og det synes jeg bare er en interessant observation, fordi abort i min optik, det er ikke det, at vi mener, eller det, at tidsånden tilsiger os, og mene det om abort, som tidsånden tilsiger os, det er et spørgsmål om det, som Torben Bramming har beskrevet som den moderne myte, nemlig at det er bare en sandhed, der er i tiden,
og det er sådan set ikke noget, vi har forholdt os til. Mm. Det synes jeg bare er interessant i forhold til, at jeg tror faktisk, at hvis man tør, så tror jeg faktisk, man virkelig kan flytte noget i forhold til abortdebatten. Hvis man tør gå ud og kæmpe kampen, selvom man vil møde modstand af kræfter, man ikke har mødt før, så tænker jeg bare, at den er værd at kæmpe den kamp, for jeg tror faktisk, jeg ved ikke, om det kan vindes, men det kan i hvert fald flyttes, og det synes jeg, ja. Jamen, det tror jeg faktisk, ja. Ja. Jamen, altså, det er egentlig, der er bare den lille detalje, at, ja, det, altså, hvis du kan flytte dem, så flytter du dem hele vejen. Ja. Der er bare det at sige til det, at vi lever desværre i et samfund, der netop i sin tidsånd, der er retten på kvindens side, det er ikke retten til liv, det er retten til valg. Og det er også det, som du kommer ind på. Retten til valget. Vi lever i et liberalt demokrati, vi lever i alt om... og det bliver bare det... Det, du overhovedet nævner ordet abort, det, du overhovedet tænker, det er et kæmpe tabu i dag. Og jeg tror, du ret i, hvis det er en tur til at kampe, så vil der måske komme noget på det, men problemet er bare, at vi er blevet så kude, så det, jeg tør knap nok tit på landsrådet nu. Ja. Og jeg har ellers taget den op hvert år. Jeg havde den der sidste år, ikke? Jeg tør knap nok tage den op i år, fordi altså, det er så kæmpe. Men det er klart, hvis du ikke får lov at fremføre dine argumenter, så bliver det bare udskamning, ikke? Og så når du aldrig nogen. Jamen det er netop udskamning. Men hvis du kan komme frem til at få debatten, så vil jeg også mene, at du langt hen ad vejen kan vinde den. Fordi ja. de har ingen argumenter, mange af dem, der... Nej, og jeg tænker bare, hvordan er det kommet så vidt, så at udskræmningen er... Det er ikke morderne, der bliver udskræmmet. Det er dem, der forsvarer morderne. Dem, der kæmper mod morderne, der bliver udskræmmet nu. Men der skal man selvfølgelig også sige, at... Ja, at det er selvfølgelig også, man siger, det med at udskræmme morderne, ikke? Altså, det er jo klart, at man skal også med til modstand mod fri abort. Der hører jo også, at man skal gøre det let for kvinder at føde børn, som de ikke ønsker. Altså, man må jo sige, at vi sidder jo her, kan man sige, vi er jo alle sammen mænd, ikke? Og det er jo ikke os, der føder. Det er klart. Og derfor hører det selvfølgelig også med til, at min modstand mod abort, den er forhåbentlig da kombineret med en forståelse for, at der er nogle kvinder, der virkelig er kommet, altså kan komme i, ja. Ikke, og også fordi de har nogle fod i abort med nogle elendige skvatmikler af mænd, som i stedet for at have deres ansvar at den i stikken, ikke? Ja. At det skal vi huske, ikke også? Altså det mener jeg, altså jeg vil sige, der er en forening, der er imod abort, der hedder retten til liv, så kunne man kalde det andre retten til aflivning, ikke? Ja. Altså virkelig, vil du støtte retten til aflivning? Men det hører også med, kan man sige, at jeg tror, at vi skal passe på, at vi ikke er udskamme. Det, vi skal udskamme, det er retten til det, ikke også? Ja. Og også fordi, der er det pres, ikke også? Det er jo klart, at man kommer, det bliver nærmest forventet, hvis en ung pige, hun bliver gravid, og det kan virkelig være meget uheldigt, og det ønsker jeg da sandelig ikke for min datter, der er 18 år, går ind og bliver gravid, altså slet ikke. Men man kan sige, at så er der også det pres nu, ikke? Altså, du kan bare få en abort, ja? Du kan bare få en abort. Ja. I stedet for, at man siger, at jamen, altså, du har fået det barn, og det var ikke planlagt, og det var ikke engang ønsket. Men nu står vi sammen her, ikke? Nu går vi sammen om det, og det skal vi også gøre som samfund, vil jeg så sige. Ja, det er vigtigt. Altså, det vil jeg sige. Men jeg tror faktisk, det er rigtigt, at man godt kan flytte noget også, fordi man siger, at det er kun en forstand, men det var du og jeg jo engang. Altså, det var jo, det var godt, men også bare født, fordi, før Morten blev fri, som Kim Larsen synger, ikke? Ja. Ja, altså. Men også bare fordi debatten er så filosofisk inkonsistent, altså argumenterne er så inkonsistente. Altså, det kræver få argumenter, før deres argumenter falder lidt fra hinanden. Altså, sådan noget som, altså, ofte siger man det der, men livet er jo ikke opstået. Okay, men så må man spørge, hvornår er det så opstået? Ja, fordi i Danmark, der har vi en abortgrænse, der går et helt andet sted, end den går i Sverige og i USA, i alle mulige andre lande, hvor man i nogle stater kan få abort helt op til dagen før fødslen. Så det er jo et arbitrært spørgsmål. Altså, du kan ikke, der er ingen konsistent linje. Man kan også sige, hvor lidt kan man være gravid. Ja. altså du ikke, altså enten er man gravid eller gravid, ikke? Altså man kan være længere mere eller mindre henne, men er det gravid eller gravid? Det argument, der altid kommer, det er jo, jamen, hvis du mener, at liv opstår ved undfangelsen, så burde du også mene, at livet opstår i sædcellerne allerede der, ikke? Ja, det er noget særligt. Og så kommer alt, når du er nede, så slår du bare ihjel. Ej, det prøv nu lige proportionerne, ikke? Jamen, der er også forskel igen, fordi... Nej, det kan jeg nu ikke se.
At der er forskel? Nå, nej, nej, jo, det der med, at onani, det skulle være abort, det... Nej, det er jo igen noget færdigt. Det er jo den, de siger, fordi jamen, hvis du mener det der, så mener du også det der. Ja, ja. Men der er forskellen jo, den ene er jo et hvad skal man sige, direkte udvikling til at blive et barn, hvor den anden ikke er. Altså, det er slet ikke, der er slet ikke noget udgangspunkt der for at udvikle sig. Og man skal også sige, at alle, der ikke får børn, de ja. Så alle, der ikke får børn, ja. De er i virkeligheden. Ja. Men min pointe er med det, at når de kommer med det her, så ødelægger de bare debatten fuldkommen. Du har ikke muligheden for at komme tilbage og sige, prøv nu hører jeg. Ja, jo, du kan godt påpege, hvor dumt det er, men debatten er allerede ødelagt. Mm. Der er ikke nogen, der kan tage det her seriøst længere. Altså, du kan forsøge at komme med dine seriøse argumenter, men niveauet er allerede hævet ned. Barn er hævet ned, ikke? Og så vil folk til at sige, det er jo måske rigtigt nok, ikke? Det er en svær debat i hvert fald. Altså, men man skal have mod til at tage den, men jeg tror at også, Mikkel har ret i det der, men... Og man skal, det er bare det synd, hvis man giver op. Det man skal ikke give op, men det er også klart, man skal selvfølgelig altid vide, hvornår og altså, hvordan der var ledes, men det gør det jo ikke mindre rigtigt. Altså, det gør det ikke noget. Og også, man kan sige, at det er fuldstændig vanvittigt. Ikke? Altså, vi har folk, der er ved at gå berserk over omskæring af drenge, ikke også? Samtidig med, at abort, det er en menneskerettighed, ikke? Det er jo virkelig. Ja, det er det. Ja. Jeg skrev en artikel i Kritik omkring omskærelser, så det fik jeg nok meget respons på. Det er første gang, jeg har set en debat, der har skrevet, der har givet 690 svar inden for 2 timer. Hold da op. Fuldstændig. Ja, det hele. Christian Skov, der er... Forhudens fortrop, den er stor. Ja. Du kom ind på noget, det var utroligt spændende at snakke abort og kampen mellem kolleger og pligter og forpligtelser. Men du sagde noget med omkring punkt, hjemmet. Og familien. Synes du så, at især i et moderne samfund med nye familiestrukturer og nye hjemmestrukturer, det udfordrer det konservative, kristenbaserede billede? Altså med regnbuefamilier, 4 fædre og børn, der deler børn, og det, så er det så en... Altså jeg vil sige, at hjemmet er selvfølgelig rigtig forstået. Man kan også godt, have hjem med folk, man ikke selvfølgelig er biologisk beslægtet med. Men jeg synes, jeg må sige, at jeg er imod, at man bør ikke kunne adoptere. Jeg synes, man bør ikke kunne få børn, hvis man ikke kan få børn. Kort sagt. Altså, jeg mener, det kan da ikke komme for nogen overraskelse, hvis man er lesbisk, faktisk ikke får børn. Nej. Er det en sygdom? Er det et overgreb? Er der noget galt? Nej, der er ikke noget galt. Det er sådan, det er. Ja, men de vil jo så sige, at de ikke har valgt det, men kort sagt, sådan er det. Altså, jeg har helt aldrig nogensinde fysik til at blive verdensmester i 100 meter løb. Det er ærgerligt. Jeg har aldrig haft det. Jeg har aldrig haft en chance. Men bør det være samme position, hvis nu for eksempel et par, der ikke kan få børn? Jamen, præcis. Ja. Hvis et par, der ikke kan få børn, der er noget vej med det. Ja. Mand og kvinde i den fødedygtige alder, burde jo kunne få børn. Ikke? Ja, der er ikke noget galt. Der er ikke noget galt med lesbepar, der kan få børn. Nej. Eller en enlig. Ikke? Altså, hvis jeg ikke kan få børn, der er jo ikke noget galt, at jeg ikke kan få børn. Mm. Sådan er det ikke. Og der ligger det jo det, at det skal man ikke acceptere, det skal man hæve sig over. Og jeg synes, altså børn er jo ikke en rettighed. Altså dagpenge kan være en rettighed, som en optjeningsrettighed til det, men det er børn ikke. Og hvis jeg ikke kan få børn, hvordan kan det så være en krænkelse, at jeg ikke har den? Som sagt, ja, en mand og en kvinde burde kunne få børn i den fødselige alder. Og hvis de kan, så er der... Men der er jo ikke noget galt i, hvis bare ikke kan få børn. Det er sådan, det kan komme bag på dem. Det kan være sådan en overraskelse. Og sådan er vi jo alle sammen begrænset på en eller anden måde. Men det, altså begrænsningen, det er et slags overgreb, og som gør begrænsningen gældende, så prøver man at begå overgreb mod andre mennesker. Men jeg tænker bare, er børn sådan noget, man vil suverænt vælge? Altså de børn, der bliver, der kommer til verden under de vilkår, de bliver jo permanent faderløse. Ikke? Altså engang var faderløse, det var sådan, man skulle beskytte, og det var kedeligt, at der var nogen, der var faderløse, for deres fædre var ikke var døde eller havde forladt dem og sådan noget. Men nu skaber vi jo faderløse, ikke? Altså statsautoriserede faderløse en masse. Ikke? Mm. Og så kan man selvfølgelig godt sige, det kan jeg selvfølgelig også faktisk sige, at det er forfængeligt. Jeg synes, børn har brug for en far, jeg er jo lidt hildet i det spørgsmål. Men hvad er det for noget? Altså, er det slet ikke et hensyn at tage, at børn har brug for en far? Er det et ligegyldigt spørgsmål? Har det ikke en betydning i forhold til, at man har lov til at få børn, når man har lyst til at få børn? Det er virkelig en skam, at Rasmus Ustrup ikke er her. Ja, det er virkelig en skam. Jeg sad og tænkte, han skulle bare have hørt det her. Han var jo i pressen i sommer, så han skrev det her første indlæg omkring solomødre. Ja. Som kastede en kæmpe debat af sig, så blev han inviteret ind til, hvad det går aften Danmark på tv. Jeg skulle se med sådan en single mor omkring
konsekvenserne af det. Og det affødte jo en kæmpe debat. Han har i hvert fald vækket hele det feministiske slangetæppe. Jamen det er klart, det er meget farligt. Nu lige jeg heller ikke sidde her og sige, det er jo ikke det, at der ikke er, der er nogen, der har fået børn uden mand, og som giver deres børn en rigtig god opvækst. Det vil jeg slet ikke sige. Men det er jo klart, det er jo meget personligt og følsom ting. Ja, og derfor bliver det også så følelsesladet, ikke? Det tror jeg var hans erfaring. Men, ja, tak, ikke? Men på den anden side, er det fuldstændig ligegyldigt. Altså, betyder det ikke noget? Altså, man kan også lidt komme til at gøre det mindre betydningsfuldt, fordi det passer bedst i ens billede, ikke? Mm. Altså, det vil jeg nok sige, der man måske lige... så siger de, nå jamen, så har de nogle gode faderfigurer, så har de også, så er der naboen oppe på den anden vej, der kan lære ham at bygge, sådan hønsehus eller hvad de nu gør. Men alligevel, altså, jeg kan heller ikke se rimeligheden i den. Altså hvor er rimeligheden? Der er rimelige og der er urimelige krav, det kan der jo andet, ikke? Jeg synes, altså min fysik gør, at jeg er begrænset i nogle sammenhæng. Det er ikke et handicap, det er bare fordi, sådan er jeg. Altså, det er klart, hvis jeg manglede det ene ben, så synes jeg skulle have en protese eller sådan noget, fordi der var noget galt med mig. Men der er ikke noget galt med, at min fysik, den ikke kan alt. Det er et vilkår. Okay? Det må jeg jo leve med. Jeg kan ikke føde børn, og jeg kan ikke blive verdensmester i 100 løb, og en hel række andre ting. Det er mit liv. Det er mig. Og det er godt nok, fordi Gud siger, det er. Jeg synes, det er... Men det der med hjemmet, det er selvfølgelig også selvfølgelig bredere også en familie. Det er det, at der er en sammenhæng, man er vokset op i, og der er selvfølgelig både det personlige hjem og det nationale hjem. Men det er, og man kan også sige, at vi kan også godt tale som vores vesterlandske kultur som en form for hjem. Ikke? Altså, der er flere grader af hjem, men det der er et sted, hvor der er genkendelighed for mig. Altså et sted, hvor jeg føler mig hjemme. Og først og fremmest det der med, at jeg skal ikke fortjene min plads her. Det er jo anderledes. På skoler skal du faktisk fortjene en plads. Ikke? På arbejdsmarkedet, der skal du selvfølgelig have nogle kvalifikationer. Ikke? Men der er stadig, hvor jeg både er så fordret, og samtidig så fri for fordringer. Jeg skal forsvare hjemmet, men jeg skal aldrig fortjene min plads i det. Og sådan et sted har alle mennesker brug for, alle folkeslag brug for et hjem. Og selvfølgelig også et himmelsk hjem. Fordi hvis det er jordiske hjem for alt, så bliver det opskruet og hysterisk og selvretfærdigt og selvherligt. Og det er ikke godt. Mm. Det er jo svært at være uenig i. Ja, det er der nu ganske mange, der er, tror jeg. Det er lige præcis. Så det finder det ret, relativt lidt. Ja, det er jo så mit næste spørgsmål. Det er så, når nu det, vi kan godt sidde her og være enige, men når nu det er åbenlyst, hvad er det så, der drager folk i andre retninger? Har du bud på det? Mm. Ja, jamen det er selvfølgelig, altså... Jeg spørger for mit lover. Ja, men hvad drager? Jamen altså, det gør jo selvfølgelig... Altså frihedens fristelser. Tænk, altså, hold det har vi jo alle sammen haft den der dag. Tænk at kunne være ubundet. Tænk at være slip for grænser. Det kan også være en berusende tanke. Ja? Altså, det kender jeg godt. Altså, jeg tror også, det er en fristende tanke, og jeg tror, det er... fatalt, hvis mennesker giver sig hen til grænseløshed. Det der grænseløs, det er hovedløs, og det er hjerteløst. Grænseløshed er faktisk en form for løsagtighed. Faktisk den eneste, der kan holde til at være grænseløs, det var Herre. Det kræver nemlig almagt at være grænseløs. Gud er den eneste grænseløse. Den, der vil være grænseløs, går Gud i viden, og det bliver altid en ulykke for ham selv og andre. Men Gud, han er grænseløs. Hans nåde er grænseløs. Hans almagt er grænseløs. Men hvis vi vil være grænseløse, så bliver vi hovedløse. Og ender også med at blive hjerteløse. Selv nogen, der mener, at hvis jeg er grænseløs, så er jeg faktisk, det viser mit store hjerte. Men i sandhed, så ender det bare med, at du bliver lige så hjerteløs, som du er hovedløs. Men jeg tror, det er selvfølgelig, det er frihed, altså det der med at være uden grænser. Altså vi kender det der med at kunne det hele og vælge det hele. Og selvfølgelig, blive stor nok. Altså grunden til, kan man sige, hvad ligger der i hele det menneske for der? Og det vil sige, kristne, hvad ligger egentlig vores, altså vi stoler ikke på Gud. Det er alt synds kerne, og så tænker vi, hvorfor er det så slemt? Det er fordi, det øjeblik, vi stoler på Gud, så skal vi selv bygge fundamentet vores tilværelse. Og det, at vi selv begynder at bygge, så bliver de andre også byggemateriale. Og det er ikke noget, man nogensinde kommer fri af, det der med,
Det er noget, det er en byrde, man har, men hvis man ved, det er en byrde, så kan man i mindste prøve at bekæmpe. Hvis man ikke ved, det er en byrde, så kan man jo ikke engang gøre det. Altså frihedens fristelse. Friheden er også en gave, det vil sige, det bedste guld, det er slet ikke det. Men frihedens fristelse, drømmen om grænseløshed, og selvfølgelig så rent og uforfalsket god gammeldags egoisme, ikke? Som jo egentlig er også grænseløsheden. Og hvorfor det er det, man er bange for, at hvis man ikke sikrer sit jeg, så går jeget for tabt. Det er den gamle historie, altså syndefaldsbyen er jo det mest fantastiske historie, fordi hvad er det, at slangen gør? Slangen den får Adam og Eva til at tro på, at Gud ikke vil deres bedste. Og i det øjeblik, den får dem til at tro på, at Gud vil deres bedste, så skal vi selv bygge vores liv op. Og så står vi alene med den opgave. Og så skal vi selv retfærdiggøre os selv, så skal vi selv gøre store nok, så skal vi selv bygge os selv, så skal vi selv bære os selv. Og så skal vi være vores egen lykkes smed, som det hedder. Men ak, hvor mange har ikke prøvet at være armbold? Ja. Ja, det er sande ord. Det lyder som noget, en gammel vinser på sagt. Ja. Mm. Mikkel? Ja, det var bare lige et citat, som jeg selv vender tilbage til sådan fra gang til gang i forhold til det sådan forhold mellem kristendom og konservatisme, som Christen E. Gerner Skov har skrevet på et tidspunkt. Jeg har gemt lidt, for jeg synes, det er sådan lidt sjovt. Det er et udmærket menneske. Ja, han skriver, men hvis det nu er sådan, hvad skal vi da stille op med en konservatisme, der allerhøjst betragter kristendommen instrumentelt, og ikke vil høre den som en forkyndelse af sandheden? Vil en sådan konservatisme ikke være tynget af en gennemgående uoprigtighed i forhold til den vestlighed, den selv hævder at forsvare? Den konservative bliver i givet fald den, der ikke selv deler den tro, der har skabt Vesten og gjort Vesten unik, men som med gudsens overlæg erkender, at det dog ville være formålstjenestligt og byggeligt og samfundsbevarende, hvis blot alle andre var dumme nok til at tro på den løgn, han selv har gennemskuet som falsk. Det synes jeg bare også sådan lidt sjovt. Ja. Jo, fordi jeg vil sige, altså, ja. Er det interessant det der, det er faktisk interessant citat, fordi man kan jo sige, man kan jo selvfølgelig godt anerkende kristendommens kulturelle afkast, uden selv at tro på den. Mm. Men problemet er bare, hvis der ikke er nogen, der tror på det, hvordan kan så anerkende det skulderelle afkast i et langt løb, ikke? Så man kan sige, kan man jo ikke fordre tro af nogen, vel? Dem kan jo ikke sige, det er klart, det er altid en gave, og intet konservativ parti eller nogen bevægelse skal være en slags pseudo-kirke. Men på den anden side, så vil jeg også sige, at jeg har svært at forestille mig, synes jeg, konservatismen uden kristendom. Ikke fordi konservatismen er kristendom, men fordi altså meget, kan man sige, at konservatismen i dens bedste udgave er afkast af kristendom. Det er så ikke det samme, eller altså det er vigtigt at huske på, men med afkast af den, altså. Sådan vil jeg sige. Hvad tænker du, Baj? Jeg synes, det var et spændende oplæg. Jeg selv var enig i rigtig mange af de observationerne, der er gjort. Ja, spændende. Meget, meget spændende tanker. Jeg tror, der er blevet sagt meget af det, som jeg gerne som jeg kunne have sagt. Så det er bare rent indtagelse, hvis jeg bliver det. Hvad siger Callisen fra Randers? Jeg beder mig lige fast i den del med, hvor vi nåede til relativismen versus absolutismen, hvor jeg synes, at det faktisk også som konservativt er svært at på en måde at forholde sig til den debat. Men det minder lidt om det, vi lige snakkede om før. Før i går, eller hvad? Ja, nej, det er også nej. Det var det, jeg tænkte på, det vi snakkede om før. Det du nævnte med... Det med kristendommen. Ja, nej, jeg tænkte egentlig på den arrogance, som du mener, at radikale også udstråler ved at mene, at alle i hele verden er jo bare en slags danskere i forhold til os. Det er bare en misgrad. Det, hvor jeg var meget enig i, at det oplever man tit, og hvor man ikke oplever, at man kan modsige sig den debat. Det var egentlig bare det, jeg var meget enig i. Men hvad mente du var den rette, altså skelnen mellem så... relativismen og så det der absolutismen, altså det, at man mener, at der er alt, gør vi som konservative være mest relativistiske i vores tilgang med, at alle er det som det, og så kan vi ellers have det sådan, eller er der den, jeg synes ikke, jeg vil helt afklare, hvad du var.
Jamen, det er også fordi, jeg der, også der vælger en midterposition, kan man sige, eller en middelvej, ja. Som netop går mellem, kan man sige, det man kunne kalde, I kender jo den gamle græske myte om skylder og Charybdis, ikke? Der er sådan to uhyre på hver side, man skal passe på med ikke at, altså at den ene side ligesom, altså pest og kolera, kalder man det lidt på deres anser i klassisk sammenhæng, skylder og Charybdis, ikke? Altså man kan falde i to grøfter, og de to grøfter er jo relativismens absolutisme. Vil jeg sige, at relativismen, alt er sådan set lige godt, ikke? Og derfor så kan man så sige, jamen altså, i Danmark har vi vores normer, i Pakistan har vi nogle andre, og de er sådan set lige gode. Pakistan skal bare komme og gøre deres normer gældende her, og så skal vi heller ikke prøve at gøre vores gældende der. Men så kan man sige, så bliver alt moral, det bliver et spørgsmål, vi vedtager, eller det, som vi efterhånden er kommet frem til, i løbet af tiden og sådan noget, ikke? Altså, så kan man sige, så bliver en vildens form for barbari, man kan sige, altså for eksempel slaveri, det er jo en god gammel tradition, det må vi sige, det har mange meget, altså det er en god konservativ tradition, hold da op, der er ikke noget der. Det har man da haft i mange samfund i mange år. Det siger du, Sebastian. Så det der, jamen altså, jamen altså, hold da op, alle er jo blevet holdt som slaver, altså, da muslimerne, de tog jo masser af slaver her fra Vesteuropa i 1700-tallet og 1600-tallet, det var helt vildt, det var over 1 million, ikke? Så det kan man sige, man kan sige, at slaveriet, det har sådan set været i alle kulturer meget udbredt og anerkendt. Men det er selvfølgelig forkert. Det er forkert dengang, og det er forkert nu, og det er forkert alle steder, det er forkert i syd og nord, og det var forkert i 1800-tallet, det er forkert i 1900-tallet, det er forkert om 500 år. Og det er så absolut, altså det siger, at et menneske har en værdighed, som den har fået fra Gud. Det er forkert at slå ihjel, det er forkert at voldtage, det er forkert at handle med mennesker. Mennesker har en umistelig værdighed. Men problemet er, hvis det så bliver omsat i en ganske bestemt lov som menneskerettighederne, ikke også? Så vi pludselig får en lov, der ligesom, altså en slags overlov, en lov, der forpagter menneskeheden, sådan at hvis jeg egentlig går imod menneskerettighederne, så går jeg imod menneskeheden, ikke? Det er fuldstændig søvlet debat. I stedet for at sige, at hver menneskelig lov har sin blindevinkel og sine skrøbeligheder, og en hver menneskelig lov kan selvfølgelig laves om og debatteres. Man siger på den måde, absolutismen, det er at gøre en lov absolut. Og derfor skal vi ikke ind i absolutismen. Det vi skal gøre, det er, at vi skal prøve at få enhver lov til at stå i et forhold til den lov, der er over alle loven. At man kan sige, altså, også det man i filosofien har kaldt en naturlig lov, ikke? Og der kan man sige, at den lov, den er ligesom solen, ikke? Altså, hvis du ser ind i solen, så bliver du blindet, men du kan se alt med solen, ikke? Altså, for eksempel, det du må ikke stjæle, det kan man sige, det er et absolut bud. Hvordan omsætter vi det konkret lov? Det ændrer sig for tid og sted, altså fordi der er forskellige forhold, og 20 er kreative, og der er nye muligheder at gøre det på. Men det står fast. Det kan vi ikke opfylde. Vi kan ikke sige, at det er tilladt stjæle. Og sådan er der en menneskelig værdighed, som vi må vedgå, men samtidig skal vi passe på, netop ikke, at vi ikke formulerer det og cementerer det i et bestemt lov, som så hæver over almindelig debat og får en pseudo-religiøs status. Ja. Det er det. Så verdens absolutisme eller relativisme. Jeg er meget enig i, at der også er visse værdier, som vi i vestlige samfund altså ved er bedre end andre, altså som vi har en idé om er bedre end andre, men som også er, altså, er bedre end andre, ikke? Men det kan du jo ikke sige, og det er jo sjovt ved, det er jo et paradoks ved for eksempel venstreorienterede personer, der siger, vi har en eller anden idé om, at resten af verden også er som os danskere, men vi har en modvilje mod at ville sige, at de værdier, som vi som danskere har, er skulle være til dem, ikke? Og sådan, altså, du har lige sagt, at du har en forventning om det ligesom os, men du har også en uvilje imod at sige, at de værdier, vi så har, er nogen, som de også burde efterleve. Ja. Og det vil også være at dømme folk til det dårligste. Altså, at dømme dem til det dårligste. Du siger, du kommer fra en kultur, hvor de aldrig har haft ytringsfrihed, så skal du da heller ikke have det. Det har du aldrig haft. Hvorfor skal du også have det? Ja. Det er også sjovt, hvordan du må sige, du må gerne sige, eller du må ikke sige, at for eksempel dansk kultur eller dansk vestlig levevis er bedre end mellemøstlig levevis, men du må gerne sige, at menneskerettighederne er bedre end den lov, de praktiserer dernede. Så den er religiøs. Men så er der selvfølgelig også nogen, der siger, at det ikke også er paradoxalt for os konservative. Så vil man også sige, at hår. Altså man kan også sige, at det handler om universalisme-debatten. Er der noget, der er universelt? Ja, det er jo det grundlæggende. Ja? Og jeg mener, der er noget universelt. Men det universelle, det bliver formuleret, for nu at bruge det, nu taler vi om absolutisme og relativisme, man kan sige, at det universelle bliver formuleret partikulært. Ja. Det universelle skal formuleres partikulært, men det betyder ikke, at der er ikke noget universelt, og det er aldrig i orden, uanset hvad gammel og smuk tradition, eller smuk er det, tradition, der har været for eksempel at voldtage, eller slå folk ihjel, fordi der siger deres mening. Det er ikke i orden, og det bliver aldrig i orden, og det har aldrig været i orden.
Det er et uhyreligt, utilbørligt overgreb til enhver tid, fordi mennesket har en værdighed, som man har fået fra Gud, og som ikke er vedtaget, og som ikke er skyldes kulturel konsensus. Ja. Det bør I kunne genkende, det han lige har sagt, i forhold til det, Mathias Kirkegaard sagde i går, da han snakkede om retfærdighed i krig, og i høj grad trak på nationalismen, som tilsiger, at mennesket er værdigt og har værdi, og er samhørighed. Det kan bruges, der er en sammenhæng. Samhørighed her. Ja. Det hørte du selvfølgelig i går, men, nej, det sagde han. Det var mere, som vi lige fangede her, at der var noget af de samme ting på spil. Ja. Så det passer meget, at du lige sagde det, så kunne vi lige lave sådan en kick-up. Det andre spørgsmål til herr Bakker, nu vi har ham. Han vil gerne svare, har jeg hørt. Ja, jeg tyder mig alt. Ja, altså jeg ved ikke, det er, fordi nu snakker jeg igen det der med hjemmet og sådan noget, og der er de her forskellige relationer, man kan have. Men ser du så som udgangspunkt, at nogle relationer er mere forkerte end andre? Altså det her med, at man siger, at det er en mor og en far og to børn, eller den almene forståelse af en kernefamilie. Ja. Altså... den er blevet udfordret af tidens tand, kan man sige, og udvikling. Ja, det er. Men er der noget, der er mere forkert eller mere rigtigt? Altså, jeg synes som sagt, jeg synes ikke, man kan have nogen, og jeg har aldrig forstået, kommer aldrig forstået, man kan have en berettet forventning om for børn, hvis man ikke kan få den, altså rent fysisk. Og det synes jeg, det er underligt. Der må man som leve med den, man er, med de begrænsninger, man har. Ligesom jeg må leve med, at jeg for eksempel aldrig bliver en sort gospelkvinde, kvinde. Og det er nok også godt, det samme. Det er ikke mit lod her i livet. Men så siger du det andet der. Jamen, så kan man selvfølgelig sige, ja, altså kernefamilien er under pres, fordi vi har jo også en altså skilsmisse hærger det her land som en pest. Det gør det. Og så kan folk jo heldigvis, altså der er jo dem, der vil skilsmisse, og så er det jo også dem, der er hovedsageligt offer for skilsmisse, finde sammen igen og skabe nye hjem. Og det skal man selvfølgelig sige, at den troløshed, som er skyld i så mange smertelige brud. Jeg tænker, der findes der nogen her i blandt os, der ikke har oplevet skilsmisse i vores familie eller kreds, eller selv har oplevet det på aller nærmeste hold, jeg har, og jeg tænker, I næsten alle sammen har det også. Og det er der ikke rigtig noget godt at sige om. Jeg har ikke noget godt at sige om det. Men selvfølgelig gælder det også der, at man må prøve at genskabe og fastholde osv. Nej, det er ikke sådan, kernefamilien er god, men kernen springes også en gang imellem. Og så må man jo så skabe nye relationer og kæmpe for hjemmet. At man har et hjem betyder ikke, at det altid står, at det altid er sikkert, at det altid er harmonisk. Det betyder, at der er noget, der er værd at kæmpe for. Ja, man skal jo værne om det, eller så. Man skal værne om det, ja. Men det kræver jo god vilje, og det er ikke altid, den er til stede. Der er meget, der frister, det må man sige, det er, og sådan er det jo i vores samfund, må man sige. Men hvad jeg har samtidig tænkt på, det vil jeg da også ærligt sige, hvad siger der med folk, at vi har, at næsten halvdelen af folk på skæld? Altså i det største løfte, vi kan tillade, overhovedet vi kan give til et andet samfund, menneske, det dyreste løfte, vi kan aflægge til et andet menneske, der er der så, kan man sige, en sådan grad af utroskab. Vi havde engang noget, der hed løftebrudsregeringen. Kan jeg huske, det kaldte de miljøregeringen med. Men har vi ikke også en løftebrudsregering? Jo. Ja, man kan sige... Hvad er der gået galt? Altså, hvad er der vej med os? Altså, hvad er der vej? Og jeg siger det, altså ingen, jeg tror ingen, der er familie, der er gået ramt forbi. Altså, jeg siger det ikke som sådan, jeg siger det ikke på den høje hest. Men hvad er der sket her? Hvad er det for noget? Forventningerne vil ændre sig. Altså man er gået meget mere ind på ens egne følelsesbehov, i stedet for at sige, at der er også noget eksternt, en forpligtelse. Ja, forpligtelse, det er grundlæggende den, der er væk. Jo, altså vi har en afbud, altså den største afbud i Danmark, og jeg tror i hele verden, det hedder, ej det er lidt forskelligt, men den afbud, der er størst og mest populær i Danmark, som kræver flest mennesker op, den hedder Lykken. Og Lykken, hun er en gudinde, som man næsten ikke kan modsige, og der er ikke det offer, hun ikke har krav på. Og man kan færdiggøre alt ved henvisning til hende. At færdiggøre det ved løbende alene, det er simpelthen det nye. Ikke? Altså, ved løbende alene. Jamen, altså, ja, forlod din mand. Jamen, jeg var ulykkelig. Nå ja, okay. Ja. Fandt du nu? Ja, jeg var ulykkelig. Ikke? Altså, lykken. Men det kunne faktisk være, at du blev mere lykkelig ved ikke helt sådan at søge lykken. Det ville jeg godt sige. Det synes jeg er et godt råd.
Og så kan man finde noget, der er meget større end lykken, nemlig glæden, og det er noget andet. Det er noget, der kommer over en, mens lykke det er noget, man skal smide, samtidig med de andre som armbold, som jeg fik sagt før, mens lykken det er noget, glæde det er noget, der kommer. Det er noget, der leder fars ind med det meget smukke ord, som vi måske gamle ord ikke kender. Leder fars, det er ikke noget, man beslutter, opnår og planlægger, men det er noget, der kommer over en. Det lyder sådan helt Steffen Brandsk. Gør det det? Nå, okay. Nærmest lykkelig, nærmest lykkelig. Ja, nærmest lykkelig. Jamen, ja, det er egentlig, det går en god jysk underdrivelse. Ja, det kan jeg godt lide. Ja, altså, det må man sige. Men sådan er det. Vi må bare gøre vores bedste og vide, at vi selvfølgelig også selv bliver fristet og falde. Og alt det der, men hjem er værd at kæmpe for at bo i at elske, og vores himmelske hjem er værd at bo på. Man kan sige, nogle gange så den der bestræben efter, man gerne vil have det bedste og det bedste og det bedste. Det gør nogle gange, at man glemmer lidt, at den måske kærlighed, som man modtager fra sine nærmeste rundt om sig, den oversender lidt. Og det vil sige, at i og med, at man gerne vil til mål, men reelt set er målet måske lige rundt omkring en. Ja, det er en meget god punkt. Altså, der var en norsk forfatter, der hedder Sigurd Hull, han sagde, at det bedste er det godes værste fjende. Det er egentlig godt sagt. Det bedste er det godes værste fjende, fordi man når, altså ja, det bedste, altså man er helt til det bedste, ikke? Altså på det tidspunkt, ja, okay, ens ægtefælle, altså, der er alligevel nogen, der er bedre, ikke? Men problemet er bare, at ens ægtefælle kommer til at tænke det samme med en, ikke? Altså, der er altid nogen, der er bedre, det er rigtig altid nogen, der er bedre. Der er altid nogen, der er dygtigere end en selv, ikke? Der er nogen, der er smartere og smukkere og klogere og mere succesfulde og mere humoristiske og mere søde og sådan noget, ikke? Og så på den måde kan det bedste nemlig blive det godes værste fjende, synes jeg. Ja, det er jo det, du siger. Man kan jo komme til at ødelægge det også, fordi netop hvis man er i et rigtig godt forhold og været det i mange år, så kan jo så ske det, fordi hvis man tror, man kan få noget, der er bedre, men så kan man så komme ud på den anden side, blive ulykkelig, og fordi man ikke fandt det, man troede, der egentlig fandtes, fordi man havde egentlig det bedste. Ja, og indtil den, altså, og man kan jo selv lige blive underlagt den samme målestok. Ja. Det er jo lige præcis det, ikke? Altså, den nylig afdøde polske sociolog Sigmund Baumann, han har en skrevet bog, der hedder Liquid Love, flydende kærlighed, og hvor han siger, at mennesker de forholder sig til kærlighed som aktier, ikke? Det gælder at investere i dem, mens de er højt op, men det gælder også at komme af med dem, før de falder værdi, ikke også? Altså, det gælder simpelthen hele tiden, ikke også, hvis man sidder med nogle aktier, der har faldet værdi, ikke? Men problemet er jo bare, at hvis man forholder sig sådan til andre, så kan de jo også forholde sig sådan til en selv, ikke? Altså, det kan jo give, det er jo virkelig boomerang-effekt, ikke? Og det er jo også dybt ulykkeligt, altså, hvad, og jeg kan ikke komme der mere radikal ensomhed i det, at man ser sig selv som sådan, altså, tænk sig. Fordi man egentlig, så kan man jo aldrig rigtig stole på nogen, knap nok på sig selv, og slet ikke på sit eget hjerte, vel? Fordi du er altid i gang med at vurdere, om den anden er i tilstrækkelig høj kurs, og den anden må jo altid være i gang med at vurdere dig, om du er i høj kurs. Altså, man kan sige, kærligheden, det er ligesom det er ligesom hverdagen, det er det, der ligesom skal drive en, og ligesom skabe en glæde i hjemmet. Hvor mange siger, at man bliver skilt, når forelskelsen er slut. Men forelskelsen, det er jo det der, når to mennesker møder hinanden i det sekund. Ja. Og det er noget, der ligesom lever i en, hvor efter kærlighed, det er det, der kommer efter, og det er det, man ligesom skal, det er ligesom det, der skal drive en, og det er ligesom det, man skal skabe i hverdagen. Det er en meget god pointe, det der. Det er, at folk tænker, jamen nu er jeg ikke forelsket mere. Ja. Jamen, det er jo heller ikke, det er ikke noget galt med, at du ikke er forelsket mere, men det er nu kærligheden ligesom skal opstå, og det er nu ligesom, at de skal... Fuldstændig rigtigt, altså, og lige forlængelse af det, du siger der, meget observant, altså det er derfor, at når i vis ritual, der står det, vil du elske, ikke? For det er jo et rigtig dumt spørgsmål at spørge, elsker du? Ja, selvfølgelig gør man det, ellers var det jo et vagtselskab, selvfølgelig elsker man hinanden, når man står derovre, men vil du elske? Altså også de dage, hvor du ikke går og føler så meget, ikke? Altså du kan sætte din vilje ind på det, ikke? Altså C.S. Lewis, han siger også i den her fremragende bog, som jeg kan anbefale til alle, hvis I ikke allerede har læst den, hvor han siger, man kan ikke love altid at være forelsket, det er som at love altid at være sulten eller altid at hovedpine, ikke? det kan man jo simpelthen ikke love, men det man kan love i kirken, det er, at man kan love at ville kærligheden. Og det er lige præcis det. Det er alvor, men det er også noget, man kan ville. Det minder mig lidt om min første mentor, Pastor Fridtjof Lund fra Lemvig Kirke. Ja. Fordi det er jo meget sådan, det kommer til at lyde lidt af den klassiske stilling med græs altid grønner på den anden side. Det sagde han så i en prædiken, at hvis det er tilfældet, så må man købe noget hjernevægsrøvel. Men er det også måske produktet af, at vi i hvert fald i den vestlige kultur og den vestlige verden har haft århundreder med fremgang. Med fremgang og fremgang og fremgang på, altså på levestandard og på teknologi, på rigdom, på enormt mange ting. Og så er det ligesom en markstandard, at fremgang og det, der er bedre og det bedste, det bliver simpelthen sådan et indbygget mål eller indbygget mekanisme i det vestlige DNA. Det tror jeg også. Så sejrer sig selv. Altså fremskridtsideologien kan også, den kan også gå af helvede til. Hvis man læser sådan en litteratur fra slutningen af 1800-tallet, hvor teknologien virkelig
Der var jo ikke de ting, de ikke troede, de kunne løse. Nej, nej, det er rigtigt. Jamen, det er en fantastisk bog, den kan jeg også anbefale til alle. Den har jeg måske også lidt. Trollhusfjeld af Thomas Mann. Ja. Der er der en, der hedder Settembrini, der, ikke? Og han vil lave sådan en encyklopædi med alle verdens lidelser. Og så når han fundet ansigt, så kan de jo tage den en af gangen. Ikke? Også, sådan en leksikon over lidelser. Det var en fantastisk læsning. Ikke? Også givet, om der er billederne. Men det er rigtigt. Ja, så, altså, fordi det kunne man bare tage en for gangen. Men hvad hvis det nu hører med til mennesker at leve i den faldende verden? Fordi man også simpelthen bliver fornærmet over, at verden ikke er perfekt. Men det er fordi man har en forøgning, og det burde den egentlig være. Og det er egentlig også rigtigt nok. Men det er bare kun Gud, der kan indfri det. Og derfor er det egentlig det eneste nye, der er sket i verden, det er det nye testamente. Og fordi det nye testamente er kommet, så kan jeg leve i den gamle verden. Hvis jeg lagde mærke til, at jeg læste nogle sociologiske beretninger fra 70'erne, hvor de lovpriste sig over, at det lignede på det tidspunkt, at nu begyndte de unge at få højere uddannelse end deres forældre og komme højere op på rangstigen. Mm. Og så i 10'erne, så begyndte det, men nu er det ikke sådan det samme. Nu er der børnene at få lavere uddannelse end deres forældre. Og det er jo skidt for samfundet. Det er jo skidt, hvis en jurist får en søn, der bliver tømmer. Ja, hold da fisk. Jeg tænker, hold da, hvad er det, hvis han bliver en god tømmer? Ja, hvis han bliver en god tømmer, ja. Ja, det kan jeg heller ikke se. Nej, det er fuldstændig rigtigt. Ikke? Og der ligger også i konservatismen, synes jeg også, der ligger en fantastisk, en lovsang, vil jeg sige, til det almindelige liv. Ja. Det helt almindelige liv, som forlenes med en storhed. Ikke? Man tænker, altså det almindelige prosaiske liv, at man kan være tømmer i Herning, eller man kan være præst på Lolland, det er også langt ude, eller man kan være skolelærer i Aalborg, eller hvad man kan være. Man kan være alt muligt, men man er et betroet og elsket menneske, som er del i et kæmpe drama, nemlig i kampen for hjemmet, både det, man bor i, eller ens matrikel, og også ens nationale hjem, og samtidig så er man også del af en anden større kamp, en åndelig kamp mellem lys og mørke, som kristen. Altså, du er en del af noget meget, meget større, og dit lille liv, det er ikke et mislykket liv, fordi det ikke opnår en form for social status. Dit mislykkede liv, det er et trulløst liv. Man kan sige, jeg vil sige det på den måde, livet drejer sig ikke om at blive til noget. Livet drejer sig om at blive nogens, nemlig næsten Guds og fædrelands. Det er godt sagt. Mm. Det lyder også en god slutnote. Ja. Det er bare ligesom det der, for eksempel, hvis man tager begrebet uddannelse, ja, så kan man så sige, at der er ud, og der er dannelse. Ja. Og ligesom det der dannelse, det bliver skåret væk, hvor det handler om, at du skal komme ud og blive til noget. Ja. Hvor man glemmer ligesom den sidste part, er, at man skal faktisk også, som du siger, at blive til nogen. Man skal blive til, ja, og blive til nogens. Okay, ja, nogens. Nogens, ja. Ja, være nogens, ja. Og sådan får det liv. Og så skal man selvfølgelig bruge sine evner bedst muligt, ikke også? Og det er da sandt godt, at jeg ikke blev tømmer for dansk byggeri. Men det går, jeg er så glad for, at der er nogen, der er det, fordi ellers var min præstgruppe nogen ruin. Ja. Og hvor herre var jo som kendt tømmersvend, så det er meget værdigt. Mens at alle de der farisæere, de var jo præster, ikke? Han hele tiden kæmpede imod, ikke også? Så man må sige, at tømmerfaget har en noget bedre præstsystem, end en præstefag på mange måder. De skriftkloge, de får ikke det bedste præste der, det må vi sige. Nej, det gør de altså ikke. Det var nærmest det, som Bertel Hård svarede, da Pernille Rabeck fra Radikale sagde, at hvis ikke vi får flere jurister, hvem skal så passe vores lov? Og så svarede Bertel Hård, at de tømmer vi så uddannet, de skal så skifte de vinduer, så vi kan se ud i verden. Ja. Ja, de kan se ud i verden, ja. Jeg har tænkt sig en gang, hvis der ikke bliver så. Og hvis der, kunne man ikke også drømme om, at med færre jurister, så kommer der færre love? Ja. Jo. Det er et fromt ønske. Ja. Og så mange vil også læse. Hvem vil beklage det? Ja, det vil nok nogle jurister selvfølgelig, for det er jo klart, jo flere jurister, altså jo flere love, jo flere jurister. Men vi kunne nok også godt, de fleste af os godt klare os med færre jurister og færre love. Også statsvidenskaber, de er også ganske. Ja, det er også det. Jeg skal sige tusind tak til Bakker og Kim Klapsalve. Mange tak. Og tak for indbydelsen, for at måtte komme her. Ja. Til dette smukke møn her, hvor jeg har haft mange dejlige stunder her. Ja, det er en herlig ø.